Mine damer og herrer, jer midt imellem og jer, der ikke er nogen af delene, gør mig en stor tjeneste at begynde at klappe og tage rigtig godt imod mig! Jeg kan også lige forklare den entré. Nå, men det er fordi showet jo hedder Sindssyg Kælling, så synes jeg, det kunne være meget sjovt at komme ind på scenen som en sindssyg kælling. Jeg har bare ikke rigtig kunne finde nogle eksempler på, hvordan det ville se ud. Men så er jeg heldigvis kommet i tanke om, at kælling jo betyder mand eller kvinde, der opfører sig som en mand. Så jeg tænkte, så kommer jeg bare ind som en vanvittig mand. Så jeg har set en masse videoer med Donald Trump. God aften, velkommen til Sindssyg Kælling. Det hedder showet, ikke fordi jeg selv opfatter mig sådan, men fordi mange andre gør. For eksempel på et tidspunkt var jeg i byen med nogle venner og stod og snakkede i en bar. Drikker nogle øl, så er der en af vores bekendte, som er sådan ret fuld på den der jeg har ikke noget at bidrage med, men jeg står her stadig måde. Så vi ignorerer ham selvfølgelig, og det skal man ikke med den type. Så han kommer sådan tættere og tættere på mig. Til han til sidst står næsten helt inde over mig med sit helt fyldte rum og colaglas. Så jeg siger, ej, er du ikke sød at lade være med at spille din drink ned i min kavalergang? Hvor til han ikke siger, ja selvfølgelig Sanne, undskyld, jeg respekterer dine grænser. Det er der aldrig nogen, der siger. Det er lidt temaet i showet, i mit liv faktisk, i mit liv. Nej, i stedet for, så holder han glasset helt hen over mine bryster, og så siger han, fordi det er nemlig lidt det, der er med mig, ikke? Folk opfatter mig som sådan en rigtig hissig person. Sikkert fordi jeg er rødhåret nogle steder. Og lille ej fisse har jeg, altså, jamen, det er som at slippe en terrier fri, altså, det er ruff, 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 ruff. Kun få mænd er sluppet ud i live, men og når folk opfatter en på en bestemt måde, så spiller de jo altid op af en, som om de forventer, man vil reagere sådan, som de opfatter en. Så det vil sige, når folk opfatter en som hissig, så går de altid rundt om en sådan her. Flipper hun snart ud? Måske har hun også det røde i dag. Ja, hun har! Og så er det jo ligegyldigt, at jeg egentlig ikke er specielt hissig, fordi jeg får de der respons alligevel. Og det er jo også det, han gør ham her. Han står med det der glas og siger, Så jeg skubber bare lige forsigtigt til hans hånd for at få glasset væk fra mig. Men han er jo som sagt ret fuld, så han har ikke nogen håndled. Så han imødegår min bevægelse sådan her. Så drikken den flyver sådan ud af glasset over skulderen på ham og lander lige ned i nakken på, jeg lyver ikke, skaldet rockertype. Som vender sig om og kigger på os med det der blik, som de. Og det er jo sjovt, det der er med skaldede rockertyper, ikke? Der er aldrig nogen, der lige har brug for at gå hen til dem. Så min ven her, han er ikke min ven, han hedder Nikolaj Stockholm. Han kigger lige over mod den skaldede rockertype, kigger på mig og råber, sindssyg kælling, og så stikker han af. Og det er sgu godt set af Nikolaj, fordi den skaldede rockertype, han gør sådan her. Nu lader jeg til at være tale om et sindssygt kvindemenneske. Så er der jo ingen grund til at forfølge sagen. Så ingen får tæsk. Det er bare mig, der står med det stempel. Som altid. Fordi jeg har tusindvis af den slags oplevelser. Nu synes jeg bare, at den her var lige sjov at starte med. Selvom jeg selvfølgelig forventer, at der så kommer til at stå i anmeldelserne. Det var jo en mandlig komiker, der fandt på titlen til Sanne Søndergaards nye show. Sindssyg kælling.
Et show, hvor hun i øvrigt, helt i tråd med sine tidligere shows, udelukkende taler om, hvordan det er at være kvinde. Men har hun overhovedet overvejet, hvordan det er at være mand? Nej. Og derfor glæder denne anmelder sig personligt også rigtig meget til Christian Fuglendorfs næste show, hvor det emne vil få den behandling, som det fortjener. Men det er sandt, det kan jeg lige så godt beklage med det samme og sige. Det kommer rigtig meget til at handle om kvindeliv i aften. Det er nemlig kun kvinder, der oplever det her. Fire af jer er glad. Men det er kun kvinder, der oplever det her med at blive stemplet som sindssyge kællinger. Det er faktisk sådan noget, visse typer mænd har det med at gå rundt og gøre over for deres koner og kærester. Sådan lidt i hyggesjov. Sådan lidt, så flipper kællingen totalt skråt, fordi jeg glemmer at tage skraldet ud, som jeg ellers siger, jeg vil. Men I ved jo, hvad man siger, ikke? Bitches be crazy. For det første, Flemming, du er da helt sikkert for vidt til at sige den sætning. For det andet, Flemming, hvor er det vildt, at man vil stemple den person, som har valgt frivilligt at tilbringe sit liv sammen med en, som værende sindssyg. Skør. Mentalt tilbage. Jamen, når mænd siger sådan noget om deres kone og kærester, så tænker jeg altid, ja, det er hun, der er åbenlyst. Og man er ikke helt rask oven i hovedet, hvis man selv vælger at være i sådan et parforhold. Eller et hvilken som helst parforhold, faktisk. Det er helt... Det kan jeg også uddybe lidt. Det er sådan, at statistisk set, så lever mænd længere, hvis de er i et parforhold, end hvis de er singler. Men det er omvendt for kvinder. Det er rigtigt nok. Kvinder lever længere, hvis de er singler, end hvis de er i et parforhold. Så er man da ikke helt... okay på øverste etage, hvis man selv vælger... og gå ind i sådan, den kører da ikke på højeste klinge. Altså, det er der selvskade ud over alle grænser. Frivillig at indgå i et forhold, der forkorter ens. Det jeg prøver at sige er, at vi kører nogle helt forkerte sundhedskampagner i det her land. Jamen, fuck, der ryger og overvægtige og sådan noget. Målgruppen bør skulle være kvinder, der planlægger bryllup. Bryllupsmagasiner, de skal komme med de der advarselsfirkanter, ikke? Advarsel. Ægteskab medfører snottede børn, vandede fiskefrikadeller, flistrøjer, tipslørter og impotens. For det tredje, Flemming. Det er også sådan noget, kun mænd kan sige om kvinder. At vi er sindssyge, ikke? Man hører det aldrig omvendt. Man ser aldrig sådan fire kvinder på café lørdag formiddag brunch. Sex and the City opstilling, og så er der en af dem, der siger, ej, min kæreste, han er faktisk lidt sindssyg. Hold min chai latte. Er du okay, Charlotte? Ingen panik. Vi er tre. Jeg har en fætter, der er bodybuilder-fætter. Bodybuilder-type. Fætter. Vi tager hjem til dig. Vi skaffer dine ting. Du får hemmelig adresse imens. Nå, fordi, lad os være ærlige, det er jo forskellen. Ikke? Hvis en kvinde hun er sindssyg, så er hun lidt muggen over, at en opvask der ikke er blevet taget. Hvis en mand er sindssyg, så har han et lat våben under førersædet. Nå, men jeg mener, prøv at lægge mærke til det næste gang, der er en af de her familietragedier. En familietragedie, det er der, hvor en mand lige sådan tilfældig tragisk kommer til at udslætte hele sin familie. Ja, det er jo reelt set et massemord, men det bryder medierne sig ikke om at kalde det, fordi I ved, hvordan medierne har det dårligt med sådan at blæse ting ud af proportioner. Så de kan godt lige at holde det nede. Så en familietragedie. Der går politiet og medierne altid ud og forklarer os, at det var fordi, der var en uoverensstemmelse mellem manden og kvinden først. Jamen, så hænger det helt sammen, det kan I godt se, ikke? Jamen, hun er sindssyg, hun hæver stemmen, han er sindssyg, han hæver geværet, det er det samme. Jamen, det er umuligt at placere skyld i sådan en sag, ikke? Altså, hvem er hans... medmindre han er muslim. Nå, jamen, så er det jo, fordi hans kultur har et fucked up kvindesyn.
det jeg egentlig bare lige vil frem til her i starten, det er, det jeg prøver at sige er, at grænseværdierne for, hvornår man bliver stemplet som sindssyg, som kvinde, at de ikke sådan, det er ikke de højeste, vel? Altså, det er en ret inklusiv diagnose. Vi er mange, der får den, det er sådan ADHD for kvinder. Jeg mener bare, hvis jeg er sindssyg, bare jeg siger, ej, gider du lige lade være med det. Fordi der findes der også kvinder, som er lidt længere ude på... Altså, der findes der kvinder, som går syg bjerre på situationen, hvis deres mand så meget som kigger efter en anden kvinde. Ikke? Men hun har jo for helvede heller ikke nogen grund til at holde igen, vel? Var jo ligesom stemplet alligevel, så... Så kan man jo lige så godt bare brænde hans lejlighed ned og sende hans bil til skrot og sprede hans tøj ud over Vesterbro, men hans kat har det godt. Fordi ingen ulykkelig kvinde vil nogensinde skade en kat. Det er ens livslede, sidder jeg for deraf. Eller også er det omvendt. Måske er det, fordi det er så nemt at blive stemplet som sindssyg som kvinde, at de fleste kvinder ikke rigtig gider at gøre en indsats. Måske er det derfor, vi ser så få kvindelige seriemordere og selvmordsteorister og sådan noget, fordi kvinder er lidt sådan... Ej, så skal man jo have tøj på og alt muligt anstrengende. Jamen, det er jo nemt for os, ikke? Vi kan bare sidde inde i sofaen og råbe, du har vist tabt din sokker inde i soveværelset, så er den klaret. Hvorimod mænd... Mænd, de skal virkelig stramme ballerne, hvis de vil have det der stempel, ikke? Altså, en mand, han kan jo sige de mest sexistiske, racistiske ting, og stadigvæk blive præsident i USA. Og i Rusland. En mand, han kan skyde 77 mennesker på en norsk ø, og ikke blive erklæret mentalt ustabil i retten. Jamen, jeg tænker bare nogle gange sådan nogle Trump- og Breivik-typer, de må sidde og kigge sig i spejlet og tænke, hvad fanden skal der til, mand? Skal jeg ride bare mave på hest? Hvad vil I have? Jamen, som mand i den her verden kan man åbenbart kun få en psykiatrisk diagnose, hvis man siger, man er Napoleon. Ikke hvis man bare går ud og opfører sig som Napoleon. Og det er også nu showet begynder at blive en smule feministisk. Kan I tåle det? Tak godt. Jamen, jeg har fundet ud af, at man er altid lige nødt til at klire det med publikum, ikke? Man kan ikke bare komme ind på en scene og umotiveret feministe, for så er der jo nogen, der bare skider ned af sig selv, ikke? Altså... Men jeg tror også lige, det er vigtigt at understrege i disse tider, når man snakker om feminisme, så er det jo ikke sådan en bashing af mænd. Det er jo ikke mænd, der er de onde i den her verden. Feminister er op imod et system, der hedder sexisme. Og sexisme, det er vi alle sammen ansvarlige for. Også kvinderne. Yes. Det var også derfor, man så en masse kvinder stemme på Trump. Fordi kvinder er også assholes. Nå, men altså, sådan er det, når man er en del af et system. Det er også racisme og homofobi. Det er jo også systemer, ikke? Og det er også derfor, man ser homofobiske, homoseksuelle og brune mennesker være racistiske over for andre brune mennesker, ikke? Fordi man tager det der system til sig. Det kan man næsten ikke undgå. Det hedder med et fint ord internalisering. Og med et lidt mindre fint ord slavementalitet. Og med et virkelig grimt ord, Jim Lyngvild. Men lad mig så også lige sige, det er jo ikke sådan, at bare fordi jeg er erklæret feminist, så er jeg enig med alle andre feminister i hele verden. Der er der nogle gange nogle feminister, der udtaler sig, hvor jeg sidder og tænker, hvorfor er de på mit hold? Jamen, der gad jeg da godt, at transfervinduet var åbent lidt længere nogle gange, ikke? Nå, for eksempel den der diskussion, der var hele sidste år med friblødning. Det er ikke fordi, jeg synes, det er ulækkert eller noget. Jeg synes bare ikke, der er et politisk statement, de er bløde i sine trusser. Det gør jeg sgu da tit, altså. Det er ikke med vilje, men jeg gør det tit. Jeg er ufrivillig fribløder. Jamen, det er fordi, jeg ved sgu ikke rigtig lige, hvad det er med mig og min krop. Altså, jeg har haft menstruation i 25 år, ikke? Og jeg... Ikke uafbrudt. Så er det nok derfor, hun er så bleg.
Jeg har haft menstruation i 25 år med jævne mellemrum. Men det, der er med de der jævne mellemrum, det er, jeg har aldrig lige lært, hvor lang en periode det er. Det er bare sådan cirka hver 21. dag, så er jeg sådan, åh, nej, lidelse. Jeg har fået en depression. Det hele er gråt i gråt. Det bliver aldrig godt igen. Jeg skal på lykkepiller fra nu af. Åh, sort hul i min... Nej, det er da ikke et sort hul. Det... Nå. Amen. Jeg kan ikke... Jeg kan ikke hovedet, krop, kort... Jeg kan heller ikke... Jeg kan ikke engang inden for de samme 24 timer. Altså, jeg tror også, jeg har indre blødninger, hver gang jeg spiser rubeder. Åh oh, nej, jeg skal dø. Åh oh, nej, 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 det er noget kræft, det der. Det er blod i afføringen. Det er aldrig noget godt noget. Og det er også helt sikkert noget pinlig kræft. Det er noget endetarmskræft. Ja, nej, det er sådan noget, der ender på forsiden af Ekstrabladet. Det er sådan noget, folk kommer til at grine af. Tænk hurtigt, Sanne, hvordan spinder du den her positivt? Når folk siger, at du er syg i hovedet, så kan du sige, at jeg er syg om i røven. Ah, rubeder. Men hvad fanden er det? Hvorfor kan mit røvhul ikke også lige aftale med resten af min krop, hvor stærk chili vi kan lide? Hvad fanden med en svag bagstopper, der sidder derom? Så er jeg heller ikke altid lige enig med de der feminister, der gerne vil afseksualisere kvinders bryster. Fordi, jeg kan godt lide mine bryster af sexet. Jamen, det er bare fordi, jeg vil virkelig have at tage en dejlig mand med hjem fra byen, og så stå sådan her. You can leave your mama, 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 mama. Og han så sidder over på sengen. Det er helt afseksualiseret for mig, det der, Sanne, det gør jeg ikke. Har du hår på fissen? Jeg skal nå et tog. Jeg bruger mine sexede bryster til at stjæle opmærksomheden for min lille arige behårede fisse. Lokker dem ind, bider den af. Nej. Det er jo ikke fordi, jeg forstår det jo godt, når de der feminister gerne vil afsætte. Det er jo fordi, kvindekroppen er et objekt, og det er også noget gris, og det skal vi også gøre noget ved og sådan noget. Jeg synes bare ikke lige, det er vejen at gå og afseksualisere kvinders bryster. Jeg har et helt andet forslag. Hvad med, at vi i stedet for at gøre det, så begynder at seksualisere mænds bryster? Yes! I kan alle sammen byde ind fremover, når I taler med mænd. Aldrig se dem i øjnene bare. Jeg får lige to zoner til Vandløse. Når I ser en mand i bare overkrop til sommer, så løb op til ham og lav motorbåden. Men tilbage til det her med mænd, der omtaler kvinder som værende sindssyge og sådan noget. Det er faktisk sådan noget, lidt sådan noget hygge-morse, mandemorse, nogle af de her mænd har, ikke? Hvor de sådan bare lige kan sende hinanden et blik, sådan... Ja, hvis det er en, der er i sine følelsesvold, PMS-alarm, PMS-alarm! Fordi det der med at være i sine følelsesvold, det er også sådan noget, kun kvinder er. Ikke? Mænd, de er jo rationelle, som vi kan se på den måde, verden kører på. Jamen. Men faktisk, så har vores nuværende transportminister, Ole Birk Olsen, jo på et tidspunkt været ude at udtale, at kvinder ikke har nogen ære og moral, fordi kvinder er i deres følelsers vold. Som er lidt sjovt faktisk, fordi når jeg ser på Ole Birk Olsen, så kan jeg ikke mærke noget fra halsen og ned. Intet kan jeg føle i min krop.
Jeg stod på et tidspunkt og snakkede med nogle af mine mandlige stand-up kollegaer. Og den ene, han stod sådan og bitchede. Det gjorde han selvfølgelig ikke. Han stod og formidlede objektivt, hvordan hans kæreste bitchede. Fordi hun var utilfreds med, at han ikke altid lige kunne forklare hende, hvornår han kom hjem, når han havde været ude og optræde om aftenen og sådan noget. Og så kunne jeg godt se i den her gruppe, at der nok lige var brug for en kvindes perspektiv. Og så tænkte jeg, så tager jeg den i dag. Så jeg prøvede sådan at byde ind med, hun er sikkert bare bekymret. Nå, det er jo fordi, hun måske går og spekulerer på, at der kan være sket der noget. Det er jo fordi, det her det kan være nogle gange være lidt svært i kommunikation mellem mænd og kvinder, ikke? Men vi lever jo altså nogle gange i helt forskellige verdener. Ikke? Altså mænd, de lever jo over i sådan en verden, hvor intet nyt er godt nyt. Det er en dejlig, behagelig verden. Man kan være i byen med sine venner, og så er der en af vennerne, der er væk, og så tænker man bare, han får fisse. Der kan gå måneder, uden at man hører fra den ven, og man tænker bare, meget god fisse. Sådan er det ikke over i kvindernes verden. Men over i kvindernes verden, der er intet nyt lige med, at nogen er ved at blive voldtaget. Sandsynligvis. Så vi er bange hele tiden på vores venners vegne. Hvis vi i byen med vores venner, tjekker vi op på dem hele tiden. Selvom de sidder lige ved siden af, så er du okay, for man kan ikke se ind under bordet. Vel? Og det er jo det. Så det er jo bare to forskellige erfaringer. Ikke? Mænd, de lever i den der verden, hvor de ikke er bange hele tiden. Og kvinder lever i den der verden, hvor de er deres hoveddørsnøgle permanent siddende mellem knorrene. Det kan bare virke lidt svært at snakke sammen, så kvinder kan godt nogle gange komme til at fremstå sådan lidt overkontrollable. Ikke? Sådan, som om vi vil tjekke op på mænd hele tiden. Det vil vi ikke. Vi vil bare gerne lige vide, at han ikke ligger med en pik i røven et eller andet sted. Fordi det vil ske over i vores verden. Ikke? Og det prøver jeg sådan at forklare min mandlige kollega, som så responderer ved at sige, men det er bare så typisk jer kvinder at være jeres følelsesvold. Hvortil jeg naturligvis svarer, nej! For sjov. Nå, men fordi, altså, jeg er komiker jo. Det skulle have et pissegodt setup til en joke, det der. Det er da sjov, det er da. Men jeg kan så godt se i situationen, at mine kollegaer her nok lidt mindre opfatter mig som kollega-komiker, og mere opfatter mig bare som sindssyg kælling. Så jeg prøver sådan, hey, badum-tsch. De er stadig bange for mig. Alle fire. Det er vi også lidt nu. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor mange af mine stand-up kollegaer, der opfatter mig som en sindssyg kælling. Men jeg ved, at de fleste af dem opfatter mig som en regulær kælling. Og det ved jeg, fordi at dengang Sofie Hagen, hun startede med at lave stand-up, der var der en masse mandlige komikere, der trak hende til side, og så sagde de, psst, Sofie. Du er den sjoveste pige, der nogensinde har været i dansk stand-upper. Du skal ikke lytte på Sanne Søndergaard. Sanne Søndergaard er en kælling. Det, der er lidt sjovt for mig ved den historie, er, at dengang jeg startede med at lave stand-up for 12 år siden, der var der en masse mandlige komikere, der trak mig til side og sagde, psst, Sanne, du er den sjoveste pige, der nogensinde har været i dansk stand-upper. Du skal ikke lytte på Audrey. Audrey er en kælling. Og dengang Audrey, hun startede med at lave stand-up, der var der en masse mandlige komikere, der trak hende til side og sagde, psst, Audrey, du er den sjoveste pige, der nogensinde har været i den stand-up, og du skal ikke lytte på Liva Vel. Liva Vel er en bitch! Jeg kan godt mærke, det var sådan en generationskløfte-joke, jeg lige fik delt. Nå, jamen altså, fair nok. Jeg kunne bare se, der sidder en masse sådan, der er født efter 85. Sådan. Er hun sådan en Tamagotchi, eller? Hun var sådan en kendt revyskuespiller under 2. verdenskrig. Så, men det var altså ikke sådan en Audrey er gammel joke. Fordi det var ikke, fordi jeg prøvede at fik det til at lyde, som om Audrey startede med at lave stand-up under krigen. Det var ikke det, det handler om. Altså, det her det var mere sådan en del og hersk har stået på i mange år joke. Det er fordi, jeg vil ikke stå og gøre grin med en kvindes alder. Det synes jeg er mega nederen. Ej, det kunne jeg aldrig drømme om. Det er da bare imponerende, at Audrey stadig er i live, faktisk. Hun har godt nok også været single i mange år. Så.
Så Audrey og Sofie og jeg, vi havde lige sådan en akavet eftermiddag en dag, ikke, hvor sådan, vi sad på en café og... Hvad fanden mener du med, at du er den sjoveste? Alle siger, at jeg er den sjoveste. Nej, de siger, at jeg er den sjoveste. Jeg er den sjoveste! Og så flåede vi tøjet af og slog sig mudder. Nej, men jeg ved ikke, hvad fanden de her mandlige komikere ikke havde regnet med, at vi lige på et tidspunkt ville komme til at snakke sammen. Jo. For det er jo ikke, fordi der er en stereotyp om kvinder, at vi gør det, at vi lige taler. Jamen, det hedder jo for helvede slad og kællinger, ikke? Altså, det er kønnet på os, fordi når kvinder udveksler oplysninger, så er det sladder. Når mænd gør det, netværk. Ja, men det er jo... Det er jo noget pis, fordi, prøv at høre, mænd sladder mindst lige så meget, som kvinder gør. Altså, nogle gange sikkert... For jeg på et tidspunkt stod og snakkede med en af mine mandlige bekendte, der hedder René. Og vi stod og snakkede om arkitektur. Det er ikke et emne, jeg ved sådan specielt meget om. Og så, jeg kender til en nulevende dansk arkitekt, og det var tilfældigvis lige ham, René, på bræk på banen. Ikke? Så for ligesom at lyde intelligent, så siger jeg, det er da også meget fedt, det han laver. Hvor til René svarer, jo, men han har en lille pik. Og det var sådan set ikke lige den retning, jeg havde set samtalen gå i. Men jeg er da mere på hjemmebane nu, kan jeg mærke. Jamen, det er jo en mærkelig... Det er jo ikke en oplysning, jeg har bedt om, vel? Så nu har jeg bare fået den som sådan en gave. Jeg kan gå rundt og hygge mig med sådan... kigge på hans bygning og tænke, nå, så derfor de er så høje. Okay? Og det får jeg jo desværre ikke lige sagt til René i situationen, vel? Jeg får ikke lige lavet den der, nej, ved du hvad, ubehagelige slade oplysninger om andre mennesker, må du da gerne lige tage at beholde for dig selv. Nej, det jeg mere fik sagt i situationen var, hvor ved du det fra? Jamen, fordi der er en ikke helt behagelig del af mig, der tænker, at det kan jo være, at René han er sådan en form for penisstørrelse datacentral. Jamen, de er jo gode at have i sin omgangskreds, sådan nogen, ikke? Så man altid lige vil kunne opsøge dem og så sige, psst, René, Thomas Helmi. Hvor ligger han på en skala fra 1 til det mig, der står herude og banker på? Og så... Så siger René, at han ved det her om den her arkitekt, fordi, som han forklarer, min kæreste var kæreste med ham, før hun blev kæreste med mig. Jamen, så er det jo troværdige oplysninger, du lægger ind med der, René. Jamen, hallo. Jamen, undskyld, hvor dum må man have lov til at være. Som mand i den her verden, hvis man er blevet over 30 og ikke lige har luret, at kvinder lyver om penisstørrelser. Ej, seriøst altså. Det første, jeg lærte som kvinde i den her verden, det er, at man ikke skal trække en tør tampon ud. Det gør hernæs. Men det næste... Det næste, jeg lærte, det er aldrig at fortælle mænd noget ærligt om penisstørrelser. En mand, han skal altid helst tro, at hans tismand er det største, der befinder sig i et hvilket som helst lokale. Og hvis han sådan skulle komme for skade og spørge, ej, helt ærligt, er min penis mindre end det der folkevognsrugbrød? Hvad? Hvad for noget rugbrød? Jeg kan slet ikke se noget for din gigapik! Der er jo sådan en kliché-ting med at kvinder har det med at spørge mænd, om vores numser ser store ud i diverse tøjting, ikke? Og så skal mændene så lige hurtigt vurdere, om de er ærlige eller have et parforhold. Den har vi så bare omvendt på peniser over på kvindernes hold, ikke? Der har kvinder ligesom fået ansvaret for at holde mænds mindreværdskomplekser op på den. Og det vil jeg sige, det synes jeg faktisk, kvinder er rimelig ansvarlige omkring. Der er nogen, der griner hånligt, kan jeg høre, men... Det må I selv tage ud på bryggen. Men der hvor jeg... I de omgangskredse, jeg kommer i, der synes jeg fandme, kvinder er meget søde. Altså, prøv at høre her. Jeg kender for eksempel ikke personligt nogen kvinder, der kunne finde på at omtale en tissemand som lille. Det er slet ikke det ordforråd, vi har omkring peniser. Altså, vi har en helt anden skala. Den starter på fin. Fin, dejlig, perfekt, Ibrahim.
Og det er jo også derfor, hvis man som kvinde kommer i den her situation, at man bliver kærester med en mand, som er mindre veludrustet end ens ekskæreste var. Og så er man lige ekstra sød omkring det, ikke? Altså, der er bare lige nogle forholdsregler, man tager. Der er lige nogle ting, man må ikke nævne det, vel? Man må ikke engang antyde det. Man skal skifte skærmbillede på sin telefon. Man skal ligesom... Man kan jo heller ikke få sagt tit nok, at en penis også kan blive for stor. Det er en mærkelig snak hen over en bananpage. Man gør det. Og det ved jeg godt, de fire mænd, cirka, der er her i salen i aften, kan have lidt svært ved at tro på, fordi det er bare ikke det, de har hørt ude i verden. Det er lidt ligesom kvinder har svært ved at tro på det, når mænd siger, ej, skat, en kvinde kan altså godt blive for tynd. Mm-hmm. Helt sikkert, Karsten. Yeah. Nå, men fordi det er jo desværre regel nummer et om de kønsforskelle, vi er vokset op med, ikke? Mænd, de skal være store og stærke og potente, og kvinder, de skal være små og strammet ind og sådan noget. Og derfor så kan vi ikke... Vi kan enormt svært ved ligesom at overbevise hinanden om, at man kan være god nok, selvom man bare er i sådan en mellemkategori. Men jeg siger det altså lige seriøst fra scenen i aften. Peniser kan blive for store. Jeg siger lige direkte i kameraet også. Peniser kan blive for store. Ja. Nå, fordi der er mange kvinder, der har været der ved at sige, at det er jo ikke sjovt at have sex, når det er sådan noget, af min nyre, af min lever, af min drøbel. Jamen, hvis den første er om at banke på drøbelen fra den anden side, ikke, så er det virkelig. Jamen, for helvede, det er jo ikke fedt, vel? Det er jo ikke fedt at ikke at kunne have sex, før man har siddet og googlet sådan nogle mærkelige, specielle stillinger, og så skal man op og ligge sådan helt akavet på siden, og han skal ligge ude i køkkenet. Pludselig til at handle rimelig meget om peniser. Og det var jo ikke min skyld, vil jeg godt lige understrege. Det var jo René. Ikke også? Det var René, der absolut skulle begynde at snakke om Bjarke Ingels. Det var ikke... Det var bare en tilfældig dansk arkitekt. Tilfældig. Der går nok har et firma, der hedder Big. Men... Men jeg synes bare, nogle gange det er vigtigt at huske på det der med, når vi får den der slags sladderoplysning om tredje personer, så har det sjældent noget med tredje person at gøre. Det har oftere noget med første person at gøre. Altså den person, vi får oplysningen af. Der er jo en undertekst, som det altid er vigtigt lige at tune sig ind på. Og den er også ret tydelig her med René, synes jeg. Fordi det han jo i virkeligheden siger, det er, ja ja, det kan da godt være, at jeg tilfældig arkitekt har mega succes, og det kører for ham. Til gengæld, så har René jo... BAM! Og så har han lige plantet et billede af sin mega pik ind i hovedet på mig. Og det er jo mega strengt, fordi for helvede... Jeg har jo ikke bedt om at blive taget som gissel i hans mindreværkskomplekser. Jeg gider da ikke at sidde og tænke på hans underliv, for fanden. Jo ikke engang, fordi han prøver at score mig eller noget. Fordi så ville det ikke give helt mening for mig. Jamen, det er logisk for mig, at man lige får snedet sin kønsdele ind i en samtale, hvis man prøver at score nogen jo. Jamen, det er fordi, jeg har igennem en lang periode haft et crush på min mekaniker. Så når han siger, vi skal lige have strammet kilerimmen, så siger jeg, apropos stram. Og det gør jeg ikke. Nej. Nej. Jeg gør ej, fordi jeg er helt vildt kajtet, når jeg prøver at score en dejlig mand. Så hvis han siger, vi skal lige have strammet kilerimmen, så siger jeg, apropos kilerim. Så kan man kan jo også kile noget eller ind i blokke ud, eller man kan med en rem, så man kan, hvad fanden er en kilerem? Jamen jeg er simpelthen, når jeg dejlige mænd står over for... Jeg kan ikke...
Altså, det er ikke ord. Det er, jeg kan ikke ligesom... Jeg bliver sådan... Jeg bliver altid sådan... Tunge drejer forkert, og jeg... Jeg ved ikke... Det, til gengæld er jeg helt anderledes velformuleret, når jeg taler til røvhuller. Og de største røvhulshuller i den her verden, det er jo den der type mænd, som tyser på kvinder, der ikke larmer. Jamen på min personlige røvhulsskala, der kommer de altså ind lige over de der mænd, der kræver, at kvinder skal smile. For du vil være så meget kønnere, hvis du lige smilede. Mænd, der tyser på kvinder, som ikke larmer. I får lige min personlige top 3 med yndlingsgange, hvor det er sket. Grunden til, at det er en top 3, det er fordi, det er sket virkelig mange gange. Jeg har bare valgt de tre bedste ud. Ja. På tredje pladsen, der kommer ham, der sad bag min veninde Gro og jeg, dengang i biografen, da vi var inde og se actionkomediefilmen Spy, som nok er den sjoveste actionkomediefilm med en kvinde i hovedrollen, jeg har set siden. Jeg har ikke set andre. Men... Så Gro og jeg, vi gør det der forfærdelige, at vi lige griner. Ja, episk dårlig opførsel. Så manden bag os, han læner sig ligesom ind imellem vores sæder. Jeg tror, han havde taget vaseline på kinderne for virkelig sådan at kunne føde sig selv. Og der havde været rå løg på hans hotdog. Og stakkels Gro, hun klamrer fuldstændig op. Hun er sådan... Resten af film. Helt blå i hovedet, ikke? Og jeg var mere sådan her... Ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Selv da rulleteksterne gik i gang, holdt jeg bare fast i ham. Ha, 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 ha! Næste film startede. Ha, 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 ha! Jamen, fordi jeg har ikke nogen skam i livet. Jamen, det er lidt centralt faktisk, både til forståelsen af mig og også generelt. Skam, det er ret grundlæggende. Skam er jo den følelse, vi får indeni, når andre mennesker har fortalt os mange gange nok, at vi er forkerte, når vi gør et eller andet. Og det er jo den der internaliserede følelse, og den giver man kvinder, når man siger til dem, at de er for meget, at de skal dæmpe sig, at de er for skinger og sådan noget. Og det kan man med kvinder, fordi det har vi fået at vide hele vores liv, siden vi var helt små piger. Så når folk gør det der, når de tyser på os, og vi ikke er højre, så ryger det lige ind i skam, bliver 9 år gamle indeni med det samme. Ikke? Sådan, åh, det er også rigtigt, jeg er også alt for meget, min far sagde også til mig, jeg var for tyk. Og hvad bilder jeg mig i det hele taget ind og gå ud og prøve at have det sjovt, når jeg burde sidde derhjemme og skamme over, at jeg er så meget som jeg er. Der var også dengang i matematiktimen i 3. klasse, hvor jeg sagde noget, jeg slet ikke var blevet spurgt. Og selvfølgelig var det Jesper, der skulle have svaret, fordi han havde det rigtige svar, og jeg svarede jo også forkert, og det kan jeg da slet ikke tillade mig. Hvorfor griner jeg i det hele taget sådan? Hvorfor jeg er uden stemme? Undskyld. I kan stadig se mig. Det er også for meget. Det kan man ikke gøre med mænd, jo. Vel, det er ikke fordi, der er også nogle gange nogen, der tyser på mænd, men så er det også fordi, de larmer mere end Inger Støjberg med et heksehyl i røven. Ja, det vil jeg gerne lige understrege. Det var ikke en Inger Støjbergs skænger joke. Det er hun ikke. Det var bare et dejligt mentalt billede af Inger Støjberg. Med fyrværkeri op i anus. Ja. Nej. Men det er jo fordi, det er kvinder, der bliver skammet ud på at være for meget, fordi vi skal være små. Ikke? Mænd, de bliver skammet ud på at være for lidt. Det har vi allerede været inde på. Ikke? Så det er mænd, når de får skamfølelsen, så er det fordi, de føler, de ikke er nok. Jeg ved bare ikke, om kvinder skammer mænd ud helt på samme måde. Altså, om der sidder 3 mænd på en café, og så kommer der en kvinde hen. Sidder I her helt små og svage og ubetydelige og tjener ingen penge? Til gengæld,
så spørger kvinder jo helt ublå mænd på alle de sådan datingsider og sådan noget, hvor høje mænd er. Ja, der er kvinder fucking iskolde. Er du høj nok til, at jeg kan have mine højeste stiletter på, eller så fuck dig? Jeg vil bare gerne lige understrege, at jeg tvivler på, at der havde været helt den samme tilgivende tone over på den anden fløj, hvis det var mændene, der sådan havde for vane. Jeg skal lige høre, hvor meget vejer du? Det er bare fordi... Stilet. Kan du være nede i et hul? Ja, okay. Jamen... Kvinder er også meget hurtige til at skamme mænd ud, hvis mænd bliver syge, ikke? Åh! Så ligger han hjem på sofaen og klynker bare, fordi han er 38,5 i feber. Fucking svagpisser, mand! Jeg tænker bare, hvis det er den attitude, han bliver mødt med, bare han har en lille smule forkølelse, så er han nok ikke sådan topmotiveret til lige gå op til lægen og få tjekket, om det der arv som i numsen, det kunne være kræft. Nå, jamen, fordi hvis det er kræft, så er han jo rigtig syg, så bliver han jo rigtig svag. Fuck, så skal han ligge længe på sofaen, mand. Altså. Også fordi det er fucking arv som i numsen for mænd, det er det, de fleste mænd dør af. Det er jo også pisse strengt til at starte med, fordi de fleste heteroseksuelle mænd jo har det med deres numse, som Nye Borgerlige har det med flygtninge. Ingen skal ind! På anden pladsen over yndlingsoplevelser med mænd, der har tysset på mig, når jeg ikke larmer, kommer ham, der råbte af mig og min veninde igennem en ellers mennesketom café en tirsdag formiddag. Så hold dog kæft med jeres infame kavleri! Og så er det på jysk! Råbt på københavnsk. Som jeg tror, vi godt kan være enige om, er den mest ubehøvlede dialekt i Danmark. Nå, jamen det er jo ikke fordi, københavner kan jo være gode nok mennesker og sådan noget. Det er ikke det, det handler om. Der er bare et eller andet med deres måde at tale på, der ikke lyder sådan super... Selv når de prøver at være høflige, så er det sådan noget, undskyld, må jeg lige komme forbi her? Undskyld! Nej, du må ikke spise mig. Undskyld! Ja, og det, og nej, det er jo ikke fordi, jeg vil stå i dialektshame eller noget. Det er ikke det, det handler om. Der er sgu da ikke nogen fede dialekter i Danmark. For fanden, alle lyder da lidt bøvet. Jamen, jeg var lige i Slagelse den anden dag. Det er sådan noget, pingvin! Banan! Ja, jeg kan kun navnene på ting, man stikker op i fissen. Det er det eneste, jeg nogensinde har haft brug for at sige i Slagelse. Men alle dialekter er sgu da dumme på en eller anden måde, for fanden. Altså, hvad med fynsk, for eksempel? Det lyder, som om man har fået stukket en blyant op i møllen. Og vi jyder lyder så, som om den blev trukket ud igen. På førstepladsen over yndlingsoplevelser med mænd, der har tysset på mig, når jeg ikke larmer, kommer en aften, hvor jeg var i byen med 6 andre feminister, og vi var ikke højrystede. Jamen, det er jo underligt, det er nødvendigt at understrege, for det er ligesom præmissen for hele historien, men jeg synes bare alligevel, fordi når jeg siger 7 feminister i byen, så tror jeg, at folk får nogle lydbilleder i hovedet, som jeg ved det ikke, men jeg tænker, det er noget af den her stil. Vi skal fucking ud og smadre alle mændene, mand! Ja! Vi skal flække dem! Vi skal voldfiste deres stramme mandekusser med mandetår som glidecreme! Det er ikke sådan, vi lyder. Vi er bare feminister. Vi er ikke Brøndby-fans. Vi var altså stille og rolige. Vi var bare os 7, der sad ved et cafébord. 7 kvinder, feminister. Sara, hun sidder og fortæller en anden historie. Det er noget utroskab i forstederne. Det er meget underholdende. Hele aftenen igennem, så har der ved bordet ved siden af os siddet sådan en 4 mænd i 60'erne, der har noget rødvinsklub eller sådan noget. Og så på et eller andet tidspunkt, så bryder de sig op, og de 3 af dem går straks mod døren, men den 4., han bliver lige hængende og kigger over på os. Mens han begynder at tage sit halsteklæde på.
Det var et meget langt halsteklæde. Og så på et tidspunkt, så skyder han så nossen frem. Det er fordi, det er et særligt move, den her type mænd har. Det er ligesom om, at når de sådan skal ind og belære unge kvinder om deres opførsel, så kan de godt lide ligesom at lade pikken komme ind først som sådan en pegepind. Og ham her, han var sådan rimelig sådan rødvinsvoms udstyret. Sådan. Så han var helt nede sådan i ammermester i limbo-agtigt. Og kommer så hen til vores bord. Og det er også der, han kommer ind i mit synsfelt, og jeg er sådan lidt, jeg har lidt på fornemmelsen, hvad der nok er på vej, men jeg siger ikke noget, fordi det kunne jo være, at han var flink. Og så kommer han så hen og lægger sådan hånden på nakken af Helena, faktisk bare på nakken af Helena. Og så siger han, kan I små piger ikke lige dæmpe jer lidt? Så kigger jeg ham lige i øjnene, så siger jeg, nej, vi kan ej. Hej, hej! Men de andre seks, de er fucking iskolde. De kigger ikke engang op på ham. Sara, hun snakker bare videre, som om han ikke er der. Helena, hun begynder at spise noget brød. Nana tager en slurk af sin øl. Han har aldrig nogensinde blevet ignoreret så hardcore i sit liv. Han ved ikke, hvad han skal gøre, så stille. Han står bare sådan... Så lunder han bare af. Og jeg havde bare sådan lige lyst til at vende mig om og tage ved snippen af det der halseklæde, og så bare snortoppe ham ud af lokalet. Men det var simpelthen så fed en oplevelse. Det var bare kvinder 1, skam 0. Så jeg havde bare lige, jeg er nødt til at fortælle det her til folk, jeg er nødt til at dele det her med nogen, så jeg tog lige min telefon frem og skrev hurtigt på Facebook. Der er lige en mand, der har bedt 7 feminister om at dæmpe sig. Den havde han nok ikke lige set komme. Jeg havde så heller ikke lige set kommentarsporet komme. Jamen det er det, der tit er med de sociale medier. Jeg glemmer nogle gange, når jeg skriver derinde, at jeg jo lever i min verden, som jo består i rigelige mængder af folk, der tyser på kvinder, der ikke larmer, og kræver, at man skal smile, og mansplainer, og jeg ved ikke hvad. Men der er jo masser af mennesker, der ikke lever i den verden. Mandemennesker, typisk. Som lever i en helt anden verden, og som har meget svært ved at tro på det, når de andre siger, der foregår noget i den verden, som de ikke ser. Så de har tit brug for lige at gå ind og forklare, at det ikke foregår. Og skrive en masse ting om, at det er mig, der misforstår ting og sådan noget. Og så det her, det bliver ret hurtigt til en historie om, at vi 7 feminister havde chikaneret en stakkels sagløs ældre medborger, som jo bare gerne ville have lov til at gå på overfyldt café en fredag aften og få lidt fred og ro. Det stak faktisk sådan af, den her historie. Det endte med, at Ekstra Bladet skrev en klumme om det. Med overskriften, gider nogen knalde Sanne Søndergaard. Og jeg er lidt, jeg læste den ikke, men jeg er lidt i tvivl om betoningen. Om det er sådan noget, er der overhovedet nogen i den her verden, der gider at knalde den lille arige fissa? Eller det mere var sådan noget, er der ikke snart, please, nogen, der gider at tage en for holdet? Ja. Jeg tror faktisk selv mest på det sidste. Nej, fordi, det ved jeg ikke, om I er klar over det her, men det er jo sådan, at hvis kvinder ikke er blevet bollet i noget tid, ikke, så vi godt gå og blive lidt sure nede i fissen. Og den surhed kan godt sådan sprede sig til hele personligheden. Derfor er det jo vigtigt, at der lige indimellem kommer noget basispik ind og neutraliserer. Det er også derfor, at lesbiske, de er permanent rasende! Vi vil være overrasket over, hvor mange mænd, der faktisk har den overbevisning. At deres penis, det er sådan en form for gulerod. Så man sådan kan belønne de kvinder med at tage fra de slemme. Du må få, du må ikke få. Sådan. Der er virkelig tit sådan nogle mænd, der skriver til mig på Facebook sådan med, klam kus, sindssyg kælling, jeg gider ikke at knippe dig. Ej, men det tilbud var jo så heller aldrig på bordet, Kenny.
det er fandme flot, hva? Det er da bare topmålet af selvindbilskede. Det svarer jo til, at jeg går hen til... Jeg ved ikke, fucking Nikolaj Coster-Waldau. Totalt uopnåelig, lykkelig gifte Nikolaj Coster-Waldau i byen sådan her. Kan du se den her pakke? Ikke til dig! Men vi har mig. Så er der også nogle gange mænd, der skriver sådan noget. Du er en luder. Jeg gider ikke at knippe dig. Ingen gider at knippe dig. Så er jeg jo ikke en luder. Og det er altså ikke... Det er bare... Det er helt misforstået. Det er ikke sådan, pik fungerer. Altså, det er ikke gulerodsagtigt. Altså, det er ikke, fordi jeg ikke kan lide pik. Det kan jeg godt. Det er ikke det. Altså, jeg tror bare, måske jeg har det lidt med pik, som jeg har det med kattekillinger. Nå, jamen, jeg bliver da glad, hver gang jeg rører ved en, men det er også fint, man kan få maglyde. Og nu ved jeg godt, nu er der nogle af jer, i særdeleshed måske nogle af de yngre kvinder, som sidder lidt og tænker, ej, gid det var mig, der kunne tage sådan nogle grimme bemærkninger, så cool, altså. Jeg tror, jeg ville blive ked af det, hvis det var mig, men du må være mega sej, hvis du kan det. Det er jeg ikke. Jamen, det er vigtigt for mig lige at understrege på, jeg er altså ikke sådan et overmenneske, der bare synes det her. Det er ikke sådan, at jeg logger på Facebook og tænker, yes, smat så, så er hele pladen fuld. Det er ikke fordi jeg, altså, det er bare fordi det, I ser i aften, ikke? Det er comedy. Og formlen for comedy hedder tragedie plus tid. Ja, det vil sige, der er sket et eller andet ubehageligt i ens liv, og så bearbejder man det over tid, og så bliver det til noget sjovt. Det er sådan, det her det fungerer. Det er bare vigtigt for mig, at I lige ved, det er ikke sådan, jeg altid har det i realtid, vel? Okay? Nogle gange, når nogle af de her ubehagelige kommentarer og sådan noget tigger ind, nogle gange når, sker der jo ting, hvor jeg bare bliver fucking pisse sur, faktisk. Ej, men for at sige det lige ud, der er sat med mange ting i den her verden, der kan gøre mig sur. Når jeg ser, at vi har folkevalgte politikere, der kan få lov til at sige de mest sexistiske, racistiske ting, og ikke én journalist stiller dem en kritisk spørgsmål. Ikke? Når jeg læser, at Joachim B. Olsen findes, og... og udtaler... at når kvinder får mindre løn end mænd, så er det jo fordi, det er medfødt, at kvinder har sådan et omsorgsgen, der gør, at kvinder bare gerne vil gå derhjemme og tage vare på nogle børn. Sagt af en mand, der har gjort en karriere ud af de nok to mindst medfødte ting i den her verden. Kuglestød og nyliberalisme. Men det er faktisk skidesmart, det han gør, Joachim B. Olsen, ikke? Fordi han bruger et biologisk argument. Og det der med de der fucking biologiske argumenter er, at de fejer alt andet af bordet. Ikke? Fordi hvis noget er biologisk kodet ind i os, hvis det er genetisk betinget, hvis det er noget medfødt, så kan det jo ikke laves op. Så er det bare sådan, det er. Øvbøv, du trak 19. Du er født med patter. Eller du er nok ikke født med dem, men du fik dem. På et tidspunkt, som der også helt sikkert var for tidligt eller for sent i forhold til, hvornår du gerne ville have haft dem. Fordi på den måde, så er patter lidt anatomiens Joachim B. Olsen, der bare sidder foran sådan her til alle kvinder. Men de der biologiske argumenter, de er over alt i vores kultur. Alle steder. Der bliver skrevet millioner af bøger om det her. Jeg så for eksempel på et tidspunkt en bestseller, der hedder Hvorfor mænd ikke hører efter, og hvorfor kvinder ikke kan læse kort. Læg i øvrigt mærke til, at kvinder ikke kan, mens mænd bare ikke gider. Hvor i de argumenterer for, at det er vigtigt, at man overlader rattet i bilen til en mand, fordi mandens syn, altså jægerens syn, er ligesom bedre i stand til at håndtere modkørende biler. Som jo var et stort problem på savannen i urtiden. Jamen, når de der gnuer først blændet op for forlygterne, ikke? Og det
det er det, der er med de der biologiske argumenter. De skal altid trækkes tilbage til et eller andet i forhistorisk tid. Jamen, det er jo fordi på savannen i urtiden. Men der er ingen, der fucking ved, hvordan tingene var i forhistorisk tid, eller? Det hele definitionen af forhistorisk, det før historie. Det er før, vi har nogle nedskrevne kilder, så er der ikke nogen, der ved, hvordan tingene var på den tidspunkt. Ikke? Man gætter bare. Man gætter på noget, der passer ret godt med de fordomme, vi har om folk i dag, så derfor lyder det overbevisende. Jeg så også på et tidspunkt en artikel på tv2.dk, der handlede om, hvorfor kvinder elsker at shoppe. Og det er jo fordi, i urtiden. Ja. Der var kvinder jo samlere, ikke? Så kvinder går rundt nede på fisketorvet og samler. Nej, det er jo ikke det, der sker. Til at starte med, man betaler for ting, man samler jo ikke bare. Det er jo kleptomani. Det er en helt anden form for lidelse, end det er at være kvinde. Og det er jo fuldstændig absurd argumentation. Der går sgu da ikke en direkte linje fra min urmor på savannen til, jeg når står nede i Vivomoda i en mavebluse og konstaterer, at jeg ikke er 24 længere. Men sådan er det med de der biologiske argumenter. De forsimpler også alting. De glemmer lige hele den der 10.000 år lange kulturelle mellemregning, hvor der for eksempel har været pænt meget fokus på kvinders udseende. Det har ligesom været kvinders eneste kapital i mange tusinder og tusinder. Så kvinder har ligesom ret meget kulturelt incitament til at købe sig fattige skønhedsprodukter. Også fordi, ironisk nok, så koster de fleste skønhedsprodukter til kvinder meget mere end de tilsvarende produkter til mænd. Fordi skønhedsindustrien har jo luret, at vi ligesom er kulturelt presset til at købe dem, og det er jo bare altid så skulle give 800 kroner for sådan en lille øjenrynkecreme, så man kan sidde og smøre på sine sure rynker, så man får af at konstatere, at vi på den måde er dobbelt bagud, fordi vi både får mindre i løn og skal betale mere for lortet. Som i øvrigt sikkert også er hormonforstyrrende, så næste generation kan få patter allerede som 9-årige. Men så er de jo også endnu hurtigere ind på kødmarkedet, og det er jo kun en fordel, fordi vi ved jo godt, at mænd kun vurderer kvinder på deres udseende, ikke? Fordi i urtiden, ikke? Ja, der kiggede jægerne jo ligesom på kvindernes fødedygtige hofter. Ja, det var jo den eneste chance, de havde for at vælge en mage dengang. Det var der fødedygtige hofter. Jeg kan ikke overhovedet se, hvordan fødedygtige hofter så er blevet til plastikpatter og hair extensions 10.000 år senere, men det giver åbenbart mening. Det er jo en hat argumentation. Tror I seriøst, vi var endt her som civilisation, hvis vores urfar var så fucking overfladisk, han kun kiggede på vores urmors udseende, og ikke først og fremmest sin store hjerne? Jamen, hvad helvede skal man med et par fødedygtige hofter, hvis man er så dum, at man ikke kan holde afkommet i live? Og helt ærligt, tror I virkelig på, at kønsrollerne var så rigidt opdelt i urtiden? Hva? Tror I ikke bare, folk var sultne dengang? Tror I virkelig, man havde den slags tåbelige, moderne diskussioner om rigtige mænd og rigtige kvinder dengang? Tror I ikke bare, at kvinderne de sad og satte fælder op og fangede småvildt, eller gik med på jagt, hvis der var en mand nede med noget dårlig mave, eller... Eller skal vi seriøst tro på, at den stolte mand, jægeren, er kommet gående med rumlende mave forbi en helt fyldt brombærbusk? Pah! Kvindearbejde! Jeg bliver vanvittig over de her argumenter, også fordi, igen, de forsimpler alting, alt kompleksitet imellem kønnene og kønsrollerne, der er bygget over tusinder, til at bare handle om, at kvinderne de er sådan nogle passive noget, mens mænd de er aktive. Jeg så også på et tidspunkt en britisk forsker, der havde forsket i yndlingsfarver, der bliver i parentes bemærket brugt rigtig mange penge på det her crap. Hun var kommet frem til, at kvinder foretræk rødlige nuancer, og mænd foretræk blålige nuancer. Rød forsiden! Fordi, som hun forklarede, i urtiden, der skulle kvinderne ud og samle rødlige bær. Fuck brumbær, fuck blåbær, fuck nødder, fuck rødder. Mens mændene, de skulle ud og jage op imod den blå horisont. For man jagede ikke, da der var overskyet i urtiden. Jamen igen, det er jo latterligt, hvad de vil have, at vi skal tro på. Også fordi alle os, der bare har sat sig marginalt ind i sådan noget kulturhistorie, ved, at den ting, det der slags, de ændrer sig. Det er forskelligt fra kultur til kultur. For sådan noget med farver, for eksempel. Ikke? Det var direkte omvendt for 100 år siden. Google det. Det er rigtigt nok, det her. For 100 år siden, der var rød en drengefarve. Fordi det blev opfattet som kongefarven. Det var sådan en stærk, potent farve. Mens blå var en pigefarve. Fordi det var sådan en rolig farve.
Og det er en ting, der ikke har ændret sig de seneste rigtig mange hundrede år. At man forventer, at piger de skal være rolige og passive og dørmåtteagtige. Og hvis ikke de er det, så bliver de stemplet som sindssyge kællinger. Som også er marginalt bedre, end dengang vi røg direkte på bålet. Jeg kan jo ikke fortsætte det her rant hele aften. Men det gør jeg ikke. Og det gør jeg ikke, fordi rants er ellers en ting, jeg rigtig meget elsker ved stand-up. Det er sådan en stolt stand-up ting. Men det hører mere om til hos de mandlige komikere. Det er faktisk en tradition, vi har inden for comedy, der hedder den vrede unge mand. Som er, når en mandlig komiker kommer ind på scenen og river publikum et nyt røvhul. Ikke sådan, hvad fanden sker der for folk, mand? Den største trussel imod menneskeheden, det er klimaforandring, og så stemmer I på politikere, der vil bygge mure ved grænsen, som om vi kan holde de stigende vandmasser tilbage med 3 hjemmeværnsfolk og en grænsbom. Og så sidder publikum. Det har jeg også tænkt. Men han siger det så hurtigt. Det kan jeg bare ikke på samme måde som kvindelig komiker. Fordi hvis jeg kommer herind og står og hisser mig op i en halv time, så sidder halvdelen af publikum og tænker, nå, så kunne jeg lige så godt være blevet ved hende derhjemme. Så som kvindelig komiker, så skal jeg bruge meget mere tid og energi på ligesom at få mine pointer til at blive sådan sjove og underfund. De er også altid lige leveret med et smil, for jeg er jo også meget kønnere, når jeg smiler. Og på den måde, så bliver det at være kvindelig komiker faktisk lige med at være kvinde i de fleste andre fag, ikke? Twice the work, half the reward. Ja. Selvom jeg ikke ligefrem vil påstå, at det er de største belønninger, man overhovedet kan opnå i mit fag. Typisk den største ros, jeg får, det er den her. Og du er da meget sjov. Er en kvinde at være. Som er lidt det samme som at sige, det er da imponerende, at du både kan tale og have en fisse samtidig. Og så skriver Politikken jo endnu en artikel, dobbelt opslag om, hvorfor er der ikke flere sjove kvinder? Hvor de interviewer en masse mandlige komikere og evolutionspsykologer, som kan forklares, at det var jo fordi i urtiden. Ja, ja. Der skulle kvinderne jo sidde helt sure og samle bær, mens mænd de skulle ud og få en hjort til at dø af grin. Ja. Det er simpelthen nødt til at holde en pause nu. For jeg ved ikke med jer, men jeg bliver så fucking vred over at skulle høre på de her kvindenedgørende dobbeltstandarder år efter år efter år. Hvad fuck? Lige dæmpe jer lidt. Vi sidder nogle stykker, vi prøver at have en hyggelig samtale, og I sidder her sådan, det er lidt højrystet. Jeg kan bare sådan lige tage den lidt ned. Hej. Undskyld, I blev lidt bange derovre før pausen. Undskyld, jeg afbryder pausen i øvrigt. Jamen, det lød som om, I hyggede jer meget, og så kommer jeg bare her og står og snakker. Det må I virkelig undskylde. Og også lige på forhånd, undskyld, jeg ikke har skiftet tøj. Jamen, det ved jeg godt, man forventer af kvindelige kunstnere i dag, men jeg har ikke råd. Jeg var til en koncert med Mariah Carey på et tidspunkt, hvor hun skiftede tøj 8 gange. Men så meget sveder jeg slet ikke, så jeg ved ikke, hvordan jeg skal. Ej, det må jeg også undskylde. Jeg burde anstrenge mig mere. Det kan jeg godt. Altså, jeg er kun op på sådan, det, hvad er det her til? Eller sådan. Det er også ulækkert. Det må jeg også undskylde. Jamen, det er... Jeg er også undskyld, at jeg står og undskylder så meget. Det bliver også sådan lidt træls start. Sådan. Jamen, det var bare lige der for pausen, ikke? Det var sådan lidt... Jeg var lidt meget i min følelsesvold, tror jeg. Vi skal sige det. Og det synes jeg lige, at jeg skal ikke give en skid undskyld for. Tak. Men det er jo det, der er problemet, ikke? Når man bliver skammet så meget ud som kvinde for at være for meget, så kommer man jo nemt til at begynde at undskylde for alt, man gør på forhånd. Ej, undskyld, jeg lige har... Det er bare fordi, jeg vil gerne lige sige, og det er også for meget, jeg har en mening, det er jeg klar over, og hæver stemmen, og undskyld også for det, og det er bare ikke fordi, jeg vil afbryde, eller jeg vil bare lige påpege, du har ild i håret.
Men jeg skal også sige, det er jo ikke fordi, jeg nyder at gå rundt og blive stemplet som en sindssyg kælling hele tiden. Det er da noget, jeg ligesom personligt er nødt til at deale med, at det er min virkelighed. En af de måder, jeg har forsøgt at deale med det på, er, at jeg har gået rigtig meget til psykolog. Og helt forkert formulering, fordi det lyder som om, jeg har gået til nogle intensive forløb med dygtige psykologer. Det er ikke tilfældet. Ej, fordi i min erfaring, så siger psykologer nogle ret fucked up ting til kvinder. Så nu får jeg lige min top 3. Over fucked up ting, psykologer har sagt til mig. På tredjepladsen, der kommer hende, der sagde: Sanne, jeg tror, det vil kunne gavne dig rigtig meget i dit samvær med andre mennesker, hvis du lige tonede din skarphed lidt ned. Siger du, jeg skal spille dum? Ej, Sanne, nu hører du det helt forkert. Det, jeg siger til dig, det er, at det vil gavne dig i dit samvær med andre mennesker, hvis du ikke viste dem, hvor klog du er lige med det samme. Det skulle da definitionen af at spille dum. Og der kan jeg simpelthen ikke lige spille dum nok til at give 900 kroner i timen for et råd, jeg kunne have fået for en 50'er i Woman. Og det skulle da ikke ud af manglende vilje, at jeg ikke spiller dum. Det var da ønsk, jeg kunne finde ud af. Jeg tror da, mit liv som kvinde havde været uendelig meget nemmere, hvis jeg var klog nok til at spille dum. Hvis jeg var lige så klog som Mascha Vang. Verden havde lagt for mine fødder. Mine ømme fødder, men de havde lagt der. Nå, prøv at høre, Mascha Vang, hun er genial. Virkelig, jeg mener det. Jeg så på et tidspunkt, kender du typen med Mascha Vang? Og, kender du typen? Kender I typen? Okay. Og i det program, så kommer verden, Mads Steffensen, lige ind i kameravinklen med et Se og Hør under armen og siger: aftenens hovedperson abonnerer på Se og Hør, for hun vil se, om hun selv er med i bladet. Og jeg tænker, det er Mascha Vang. Gætter hende på første sætning, så har man æder spons med et genialt brand, hvis man kan gættes på første sætning. Og det bliver kun vildere derfra, i øvrigt. De går ind i lejligheden. Mads Steffensen går hen i køkkenet, åbner køleskabet. Der er kun vodka. Mascha Vang har på det her tidspunkt en 1,5 år gammel datter. Kun vodka. De går videre ind i køkkenet. Mads Steffensen siger: aftens hovedperson laver aldrig mad, så hun bruger sin ovn til at opbevare sko i. På et tidspunkt så skal livsstilseksperten Anne Glad, hun skal gætte på, om aftens hovedpersons idol er enten Mother Teresa eller Marilyn Monroe. Og så siger hun: jeg tror, jeg prøver at gå med Mother Teresa, for så stereotyp er der ingen, der er. Genial er Mascha Vang, og det lyder som om, jeg er mega bitter. Og det er det også. Lad os da være ærlig, Jeg blev engang spurgt, om jeg ville være med i Kender Du Typen. Og så tænkte jeg, det er da nok min bedste chance for at få Mads Steffensen op i min lejlighed. Så jeg kunne sige til ham: hold op med at tage alle de sexister med i panelet hele tiden! Så jeg tænkte, det vil jeg da gerne være med i det program. Det vil jeg da gerne, det program, jeg godt kan lide. Så sagde de, at jeg lige skulle tage nogle billeder af min lejlighed og sende til dem, og det gjorde jeg. Så har jeg så ikke hørt fra dem siden. Så bor man åbenbart ikke typisk nok til Kender Du Typen. Hvad? Så er de bare siddet helt skuffet. Nej, hvad nu er det for noget? Hærstal, lyses dage og hvad? Jeg havde lidt forventet afklippet peniser i formaldehyd hjemme med den sindssyge kælling. Hvorfor? Ring til Jim Lyngvild. Ja, men det jeg bare prøver at sige om Mascha Vang, det er, at hun har gjort sådan et image ud af at virke dum. Men det er hun fandme ikke. Ej, det er hun virkelig ikke. Prøv at høre, Mascha Vang og Christian Schaumberg Müller, ikke? De har de to mest besøgte blogs i Danmark. De har de to mest indtjenende modeblogs i Danmark. Men folk tror, at det eneste, de to de kan finde ud af, det er at stå på en rød løber sådan her. Samtidig med, at de fucking ejer internet.
toilettet. Det er da vildt. Der er en del af mig, der er rigtig imponeret over, at det kan lade sig gøre det der. Men der er også en del af mig, der er rigtig provokeret. Den del af mig, der er feminist. Jamen seriøst, for hver gang en kvinde får succes på at spille dum, der er der fandme en klog kvinde, der ikke bliver præsident i USA. Christiane Schaumberg Müller, hun har en blog, der hedder Krikri. Og det er lidt det, der sker nede i halsen, når man læser inde på Krikri. Hun skrev på et tidspunkt et blogindlæg, hvor hun forklarede, at hun er feminist. Fordi, som hun skrev, jeg kan også godt lide Beyoncé. Og det er jo faktisk adgangskravet til feministklubben. Ja. Kan du citere Foucault? Nej, men jeg kan dansen til All the Single Ladies. Læg dit ben i indgangen. Men så forklarede Christiane Schaumberg Müller så videre i det her blogindlæg, at hun var altså sådan en feminist, der ikke var enig med andre feminister. På den måde er hun overraskende enig med andre feminister. Fordi, som hun skrev, hun kunne altså godt lide kønsrollerne. Hun kunne godt lide det der med, at en kvinde kunne få lov til at være en rigtig kvinde, og en mand kunne være en rigtig mand, der hang hylder op. Ja. Det ville jo nok være et lidt mere overbevisende argument, hvis ikke det er fordi, man ved, hun er gift med LOC. Jeg har lidt svært ved at forestille mig, at han står sådan her. Ej, Liam. Den hænger altså skævt, den der Amager-hylde. Undskyld, så. Ja. Yeah. Jeg har da udelukkende taget den joke med for at få lov til at parodere LOC. Det synes jeg er sjovt. Han lyder nemlig, som om han råber igennem en låst badeværelsesdør, mens han skider. På anden pladsen over fucked up ting, psykologer har sagt til mig, kommer en mandlig psykolog, jeg vil inden ved. Og han var nemlig en mand, fordi jeg havde tænkt, jeg går tit skævt af noget med mænd ude i virkeligheden, så det kunne være, at jeg skulle prøve at få en mands perspektiv. Mange problemer i den her verden at starte med tanken, måske skulle vi prøve med en mands perspektiv. Så han siger, om jeg ikke lige kan give ham et eksempel på en situation, hvor jeg er gået skævt af noget med mænd. Og så siger jeg, okay. På et tidspunkt var jeg på en blind date med en fyr. Og det gik egentlig meget godt, vi snavede og sådan noget. Og så siger han sidst på aftenen, skal jeg ikke komme hjem til dig på tirsdag og lave mad til dig? Nå, men jeg tror da ikke, der er nogen kvinder lige nu, der sidder og tænker, jeg bryder mig faktisk ikke om mad. Så jeg takkede naturligvis ja til tilbuddet og sad klar den påkældende tirsdag klokken 5:30 med ubekvemme blondetrusser på, barberet i røven. Som jo er på alle måder en dårlig kombination, fordi de der lidt udvoksende hår, som tager fast i blondestof, det er ligegyldigt. Og så bliver klokken 6, så bliver klokken 6:30, så bliver klokken 8. Så bliver klokken 8:30. Så bliver klokken fandme fucking 8:45. Så får jeg en besked fra ham, hvor der står, jeg er lidt forsinket på arbejde, så enten bliver det meget sent, eller også så bliver det ikke i aften. Nu skal vi lige høre her. Nu har jeg siddet i 3 timer og ventet på dig, sulten, på mere end en måde. Den slags gider jeg ikke fremover, så hvis du vil noget med mig, så må du hellere op dig. Så får jeg en besked tilbage, hvor der står Du lægger vist mere i det her, end jeg gør.
Ja. Det er nemlig flørteudgaven af, der er vist en, der er i sin følelsesvold. Ja. Det kalder vi i min venindeomgangskreds for en don't go falling in love. Fordi en af mine veninder på et tidspunkt var sammen med sin bolleven. Og så efter et blowjob, så sagde han, don't go falling in love. Hvis det havde været mig, ikke? Fuck, nu lakterer jeg også. Jeg forklarer psykologen om den her oplevelse med den her blind date, og så siger han, hvad er det også for nogle Disney-fantasier, du har om mænd, Sanne? Du har jo nogle fuldstændig urealistiske forventninger til mænd. Hvad? Nej, mine forventninger til mænd, det er bare, han kan klokken. Det er så fucked up en ting at sige. En psykolog, og jeg blev så paf, at jeg slet ikke fik sagt i samtalen til psykologen, du har ingen idéer om mine Disney-fantasier. Nå, men fordi jeg har da fantasier en masse. Altså, jeg kan bruge en hel eftermiddag på at planlægge den perfekte 3-minutters møde med en dejlig mand nede i Netto. Altså, og det, bare for en ende af, ikke sådan, hvordan sidder mit hår godt? Det vil sige, jeg har ikke været til træning lige for nylig, men alligevel dog nok til, at min mave er stram, og jeg har det der tøj på, som er smart, men som jeg ikke har spildt på endnu. Måske er der tilbud på yogi-te, for det mangler jeg lidt. Og han kommer fra arbejde, så han måske har bidt u, men så skal han også være over 35, fordi mænd i 25'erne med habit på, det ligner lidt. Åh, du er klædt ud, hvor sødt. Så han er sådan en fritiden, så kan han godt lide at hugge brænde. Han bor ved et hus i en skov, men der er også en sø, man kan bade i. Ikke sådan en ulækker bundgarnsø. Og sådan. Det er mit hoved. Jeg ved det godt. Det, der, altså, det kunne jeg da ikke drømme om at holde op imod en virkelig mand. Mit fantasiunivers. Jeg ved det godt, at ingen virkelig mand passer til. Altså til at starte med, ingen virkelig mand har jo både en flyvende hest og en helikopter. Der må man nøjes. Det er bare sådan, min hjerne er indrettet, og det er da mærkeligt, det ved jeg godt. Og så det stikker jo af, ikke, i detalj. Nogle gange især, når jeg skal onanere, for eksempel, ikke? Alt det der detaljepis, det tager jo overhånd, ikke? Så man er sådan, så tager han mig lige op imod væggen, og det er jo for helvede, den der råpussede væg. Jeg skulle godt give nogle trælse hudafskrabninger om mellem skulderbladene. Det var nok bedre så, at det var inde imod den tapetserede væg, men der står sofaen jo foran. Det er noget rod. Man kan jo ikke stå op i den. Det bliver noget. Skulle vi lige have flyttet sofaen før? Hvorfor fanden skulle vi flytte sofaen? Okay? Altså, måske har han flyttet. Han er flyttemand. På førstepladsen. Over fucked up ting, psykologer har sagt til mig. Der kommer en psykolog, jeg var inde ved at fortælle om nogle af de problematikker, jeg også har talt om i aften, og siger til hende, jeg oplever tit, at folk stempler mig som en sindssyg kælling. Og så kan jeg se over på hendes noter, hun skriver, stempler altid som sindssyg kælling. Så jeg siger, hov, lige detalje, jeg sagde ikke altid, jeg sagde tit. Det er jo ikke det samme jo. Det virker som om, du har et meget stort kontrolbehov, Sanne. Nej, ikke kontrolbehov. Bare lige et behov for, at du skriver det, jeg siger, ikke noget, du sådan selv sidder og finder på det. Jeg tror godt, at jeg kan hjælpe dig med dit kontrolbehov. Jeg tror godt, vi kan arbejde med dit kontrolbehov. Nej, jeg tænker, vi bare arbejder med din noteteknik. Sanne, jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med dit kontrolbehov og dit dårlige selvværd. Hvordan kom dårligt selvværd pludselig ind i puljen? Nej, der bliver jeg nødt til lige at skære igennem. Jeg har fandme ikke dårligt selvværd. Jeg har dårligt andre værd. Jamen,
prøv at høre, seriøst, det ringer. Hvis jeg bare går rundt alene med mig selv, hjemme i min egen lejlighed. Nå, men fordi ikke særlig hemmelighed. Jeg er ret awesome. Fed en person. I tror, det er løgn. Så fantastisk jeg er. Det er bare først, når andre mennesker blander sig i projektet, at der bliver tvivl om den slags påstande. Så det forklarer jeg til psykologen, som så siger, jeg tror, det vil gavne dig i dit arbejde med dit kontrolbehov og dit dårlige selvværd, hvis du begyndte at dyrke lidt mindfulness og meditation. Faktisk har jeg tilfældigvis lige skrevet en bog om emnet, som du får 600... Jeg kommer lige til at sige noget grimt om mindfulness og meditation. Så jeg laver lige sådan en trigger warning her. En trigger warning, det er sådan en plot spoiling for folk med traumer. Så kan folk lige holde sig for ørerne eller sådan noget. Nej, men det er bare, jeg vil bare gerne lige sige, hvis nogen af jer har haft gavn af mindfulness og meditation, så for jer. Men for alle andre. Nej, men det er fordi mindfulness og meditation, det er blevet sådan en, det er sådan en moderne internaliseringskorset, man spænder kvinder i. Så siger, ja, hvis du lige fisser hjem og mediterer, så holder du nok op med at have det dårligt. Og det giver simpelthen ikke rigtig mening for mig, det her med, at jeg skal sidde derhjemme, kigge ind i en væg. Krigen i Syrien, Donald Trump, Ole Birk Olsen. Også fordi, jeg forstår simpelthen ikke, hvor meget der egentlig skal til. Jeg læste en bog på et tidspunkt om Dalai Lama. Dalai Lama, han mediterer 4 timer i døgnet. Dalai fucking Lama. Lad os lige opsummere den her mands liv. Ikke? Han har ikke noget rigtigt arbejde. Han er sådan en spirituel ledertype. Han bor i eksil på et slot, omgivet af tjenere og sikkerhedsvagter, der gør alt hans arbejde for ham og sørger for, at han kommer op. Han lever i celibat, ikke? Så han har ikke nogen kæreste, han har ikke noget parforhold, han har ikke nogen børn, han er ikke på Tinder. 4 timer for at klare den tilværelse. Hvor mange timer skal en normal, gennemsnitlig dansk kvinde så op på at meditere, hvis hun skal kunne holde til en hverdag med, hvad skal vi have at spise? Det kan jeg ikke lide. Og hvis hun så også har børn. Jeg ved ikke, om det fremgår, jeg har lidt issues med parforhold. Nå, men det er altså ikke fordi, jeg har prøvet parforhold, ikke, da jeg var 17. Og hvordan er det? Det var sgu meget seriøst parforhold, vi havde. Altså, ikke så seriøst som parforhold er i dag jo, hvor man lige som det første går ind på Facebook og skriver, det er kompliceret. Eller som man gør her i København, når man er nyforelsket, ikke, går ned på Bryggebroen, sætter en lille hængelås på. Hvad symboliserer parforhold bedre end en lås, som ruster? Ja, det var sgu meget seriøst parforhold, jeg havde der. Så flyttede vi sammen på et tidspunkt, da vi blev lidt ældre. Og det gik bare galt fra den første dag som sammenboende kæreste. Altså ikke fordi vi var sådan en klichéparforhold, der skændes som toiletbrættet. Toiletpapiret derimod. Nå, men fordi det viser sig. Der findes åbenbart mennesker, heriblandt min eks, som mener, at toiletpapir skal hænge ind mod væggen. Jamen, hvad er der galt i de her mennesker? Så skal man jo have sine kolibakteriebefængte hænder ind imod pølen af andre menneskers kolibakterier, og så tilbage i rektum. Det der er kræft i røven, der venter på at ske. Lige der, det der smadrer ulækkert. Og jeg ville også ønske, at jeg havde været klog nok til at bruge det argument dengang, men det var ikke lige hygiejne, der lå mest på sinden der i starten af 20'erne. Det var mere lavpraktisk dengang. Det var faktisk bare simpelt, fordi jeg ikke kunne nå. Nå, men det er fordi nogle gange ikke, når toiletpapir ligesom hænger over for toilettet, så også med små overkroppe, vi har ligesom virkelig brug for, at det vender ud af, fordi så kan vi lige gøre sådan her, dirrit, så får vi 10 meter, ikke? Hvorimod, hvis det hænger indad, ikke, så er det bare sådan en, åh nej,
Please, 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 hvorfor har jeg klippet negl? Kom nu. Det er bare en gidselsituation, der starter. Kom, bare lad en gå. Bare en enkelt. Kom nu, bare en enkelt. Oh, vi kan snakke om flere, men bare en enkelt til at starte med. Bare så jeg lige... Åh, så er der pølle på bræt. Og det kunne jeg simpelthen ikke få ham til at forstå. Jeg kunne simpelthen ikke få ham til at se tingene fra mit synspunkt. Og det er jo det, der er med de der fucking parforhold. Ikke? For at man skal kunne fungere sammen, så er det jo vigtigt, at man hele tiden sådan er villig til sådan at se tingene. Nå, er det sådan over i din verden? Nå, du oplever tingene på den måde. Og det kan jo være enormt kompliceret, hvis ikke man forstår, at andre mennesker oplever verden anderledes, end man selv gør. Min eks der, han var også farveblind. Han er stadig, altså... Jeg har ikke gravet ham ned i en skov eller noget. Men det betød ikke, at vi ikke skulle diskutere farver hele tiden, for eksempel. Han havde et par grå bukser, han mente var grønne. Og så tæller mit argument, jamen, jeg har rigtige øjne! Ikke? Faktisk var han generelt meget blind over for alt, der ligesom foregik over i mit liv. Ikke? Altså, også sådan noget hverdagsseksisme og sådan noget, det forstod han slet ikke. Jamen, det oplever jeg jo aldrig. Nej! Vil det sige, at du aldrig oplever, at folk tager dig på bryster, som du ikke har? Mærkeligt! Ja, men så er der jo altså også nogle kvinder, der har det med at gå i sådan nogle nedringede bluser, ikke? Så er de måske let selv ud om det, hvis der er nogen, der rager på. Ej, undskyld, jeg lige afbryder det der. Jeg bemærker, at du ikke har din røvbeskytter på. Jamen, så er du jo let selv ud om det, hvis min fod lige om lidt lander op i din mås. Fald ned. Jeg er helt afslappet. Fald ned. Hvis du synes, danske mænd er så slemme, så kan du da bare flytte til Saudi-Arabien. Hvad er det for et argument, hva? Jamen seriøst, helt ærligt, må jeg ikke bede om ordentlig behandling, fordi nogen i verden bliver behandlet dårligere end mig? Må jeg ikke brokke mig over, at tjeneren spytter i min suppe, fordi han er kastet op i Carstens, eller hvad? Men det er pudsigt, du siger det, fordi prøv lige at komme lidt tættere på, så jeg lige kan sætte mit knæ op i din løg. Nej, det kan du da ikke brugt over, for der findes jo kvinder i den her verden, der klipper i deres mænds boller med hækkesakse. Så hvis du synes, jeg er så slem, så kan du da bare flytte sammen med en af dem. Og jeg kan godt se nu i bagspejlet. Er det faktum, at de fleste af mine argumenter går på at låse ham i undervognen? Det måske lidt er med til at gøre, at han kommer til at opfatte mig som en sindssyg kælling. For det gjorde han, ikke? Og det er jo det, der er problemet, det der skød parforhold, ikke? Fordi man skal ligesom hele tiden være villig til at gå over i hinandens verden, og hvis man ikke er det, ikke? Så er det bare nemmere at stemple den anden sådan, sindssyg kælling, stor idiot, og så kan man slet ikke tale sammen, så kan man slet ikke, så går man helt skævt af hinanden, så begynder man at sabotere hinanden, ikke? Sådan vender toiletpapiret demonstrativt forkert, eller tager det med ud, så der ikke er noget, eller... I mit tilfælde malede vores soveværelse lyserødt, men han troede, det var godt. Haha! Det værste er også, selv de der roller i parforholdet, det behøver ikke engang kun at være parterne inde i parforholdet, der bestemmer det. Andre mennesker kan også bare blande sig i ens parforhold. Da jeg voksede op for eksempel ikke, i 80'erne, så var der tit nogle af min fars venner, der ringede hjem til os i weekenden. Og så hvis min mor tog telefonen, så sagde de, må Sten godt få lov til at komme med ud og spille fodbold i dag? Og så sagde min mor sandsynligvis, det må du altså lige spørge ham om, jeg er ikke hans mor. Det synes jeg bare er så vildt at tænke sig til, at der bare kan komme en fremmed mand ind og pege og så sige, hov. Du er da gift med lidt af en sindssyg kælling, var, og så gå! Det er så vildt, at man ikke engang selv definerer sine egne roller, og jeg kan I også mærke i øvrigt, at vi skal snakke lidt mere om mine forældres parforhold. Kan I mærke, at jeg kan finde en psykolog? Nej, men jeg synes bare, vi taler så meget om skilsmissebørns traumer i de her år, ikke? Men hvad med os, hvis forældre stadigvæk er sammen? Hva? Hvad med os, der bare har set på to mennesker, vi holder rimelig meget af, gå op og ned af hinanden i 36 år, og så bare dø langsomt indeni? Jamen, det er da ødelæggende for mine lyster til at komme ind i et parforhold og have set på det der. Altså, alle de der vaner, sådan nogle mennesker får bygget op i et parforhold, det er jo skræmmende. Mine forældre har for eksempel... Min mor, hun stod på et tidspunkt og klagede lidt over, at hun havde ondt i den ene side, fordi hun forklarede,
Det er jo fordi, jeg altid holder din far i hånden om natten. Åh, nej. Nå, fordi så siger jeg pragmatisk datteragtig. Kan I så ikke bare lige bytte side i sengen? Nej, det er ikke så godt, fordi din far, han kan jo godt lide at sove tættest på døren. Ja. Jeg fornemmer lidt på jeres reaktion, at I ikke har været i min forældres soveværelse. Det er jeg sådan set også glad for, på mange måder. Men det, der er med mine forældres soveværelse, det er, for cirka 20 år siden, der fik de sat endnu en dør ind i soveværelset. Så nu er der faktisk en dør på begge sider af sengen. Som jo så er ens betydende med, at mine forældre på intet tidspunkt i de seneste 20 år lige har taget en snak om det der med døren. Fordi det bare er blevet en vane jo. Og sådan er det med de der vaner. Man holder op med at snakke om det og stille spørgsmålstegn ved det, fordi så gør man det bare. Og så bliver det jo også givet ukritisk videre til næste generation. Ikke? Så alle bare sådan går ud fra, manden sover tættest på døren. Hvad så, hvis der er to døre? Tættest på den originale dør! Hvad så, hvis man ikke ved, hvad det er for en? Så må man ned på kommunen og have tegningen over huset, så man kan etablere. Manden sover tættest på døren. Men alting bliver jo fucking vaner i et parforhold med tiden også. Også det der humør, de respektive parter er i sådan et forhold, ikke? Det lægger sig tit på sådan en skala modsat af hinanden. Ikke? Min far, han er sådan en, der kan blive voldsomt provokeret, hvis andre mennesker gør totalt random ting. Hvis for eksempel naboens flag stadigvæk er oppe, når solen er gået ned, sidder han bare inde i havestuen. De flager for djævlen! Der er min mor sådan lidt mere glad. Det er da hyggeligt med flag. Det er Dannebrog. Det er dejligt, ja. Jeg tror, der var nogen, der sagde til min mor, hun skulle smile for 40 år siden. Så hun tænkte, det er da et godt råd, hva'? Jeg havde mine forældre på besøg herovre i København, lige da jeg var flyttet herover, og så tog jeg dem med ud på Christiania, fordi min far hedder Christiania, og jeg er sådan en datter. Han hedder Christiania, fordi de ikke betaler skat, som er så let. Altså, mine forældre får IKAST. Det er den fineste orden, man kan opnå i IKAST, det er, hvis man ikke betaler skat. Det er så gylde, altså det er målestok for et hver god succes i Midtjylland. Nå, men så går vi rundt ude på Christiania. Min far synes faktisk, det er meget hyggeligt at sådan noget socialt bedrageri at være. Og på et tidspunkt, så sætter vi os ned for at drikke en kop kaffe, og så sidder der ved siden af os et par unge fyre og ruller en joint og begynder at ryge den. Og min mor er sådan meget fascineret af det der projekt. Sådan. Sande, er det sådan has lugter? Ja, det er det. Så har din bror røget has. Så må man jo bare have telefonen frem, ikke? Undskyld, bror mand. Giv en kvejebonge. Jeg var ude at rejse med mine forældre på et tidspunkt. Det er sådan nogle idéer, man får, når man har været single i et årti. Så tænker man, nå jamen, jeg er alene og er voksen, og de virker voksne. Jamen, det er de jo ikke jo. Jamen, det er jo helt skidt med forældre. Det, der jo sker, når deres børn begynder at blive voksne lige omkring 20 eller sådan noget, så tænker de, så behøver jeg jo aldrig at lære noget nyt igen. Nu er der jo nogen, der er taget over. Hvad er det her, skat? Hvorfor virker den ikke, når jeg gør sådan her, skat, hva? Bibbelibbelib, det er som om den ikke kommer i gang, skat. Skattebat, kan du ikke lige komme over og se på den her bibbelibbelib? Jeg kan simpelthen ikke forstå, at den ikke starter op, skat. Hvad er det for noget? Jamen, mor, det er din paletkniv. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg skulle... Så det der projekt Rejs med forældre, det går allerede galt ude i Billund Lufthavn. Også fordi det hører med til historien. Min far, han er sådan en, der synes, det er lidt sjovt at sige bombe i lufthavnen. Ja, det er humor på. Det startede med bombe i svømmehallen som 5-årig, ikke? Så er det aldrig udviklet sig derfra. Så jeg prøver sådan at skærme min far, ikke? Så han ikke der er nogen, der lægger ham i benlås og sådan noget. Så jeg har selvfølgelig ikke lige øje på min mor, som står herovre ved sikkerhedsvagten, som dykker ned i hendes håndtaske og tager sådan en giga køkkensaks / hækkesaks / motorsav
op af hendes håndbagage, ikke? Og min mor er sådan helt... Jamen, det er jo så, vi kan klippe de der strips over på kufferten, når vi kommer frem. Jamen... Osama bin Laden, mor, hvor har du været de seneste mange år? Du må... Og så dykker han ned i hendes taske igen og kommer op med 2 liter cola. Så min mor så vælger at sige, nej, det ved jeg altså ikke, hvor jeg kommer fra. Lad nu være med at sige til tolleren, du ikke selv har pakket din taske. Og så siger min far, nå, den har jeg puttet i. Det var fordi, jeg tænkte, vi kunne blive tørstige ombord. Det kan jo godt blive varmt i sådan en flyver med alle de bomber. Vi er ikke engang ude af Danmark. Mine næver, de var totalt flossede, ikke? Og vi er på vej til Thailand. Ja, jeg er altid en lille smule bange for de der asiatiske lande, fordi jeg ved det der med, hvis man gør noget forkert i sådan en lufthavn derude, ikke? Så ender man bare 40 år i sådan et eller andet forfærdeligt thailandsk fængsel, som stadigvæk lyder mere tiltrækkende end mine forældres parforhold. Men det gik heldigvis, vi slap igennem uden problemer, og så er vi ude i Thailand, og en dag skal vi så ind til byen med bus, og så efter et par stop, så stiger der 2 andre hvide mænd ombord, som taler dansk. Og jeg kan sådan lige hurtigt vurdere på deres sådan indstråling, at de behøver sådan set ikke at vide, at vi kan kommunikere med hinanden, så jeg prøver sådan at diskret at signalere til mine forældre sådan, drit kult vær, papa! Men det er for sent, fordi min far, han er allerede sådan helt livet op, sådan nej, hvor er det dejligt at høre nogen tale dansk igen, for vi har jo talt thai indbyrdes. Det han selvfølgelig mener, det er, nej, hvor er det dejligt at høre mænd tale dansk igen. For på det her tidspunkt har han rejst 4 dage med min mor og jeg, så han har ikke hørt andet end min mor og jeg tale. Fordi min far, han er sådan en type, der ikke rigtig deltager i samtaler. Det er mere sådan min mor, der har en enetale. Og jeg kan ikke rigtig sige, hvordan det sådan er startet. Om det er sådan, at min far, der har droppet samtalen, og så min mor begynder at tale henover, eller om det er omvendt, hende der begynder at tale, og sådan tænkte, det magter jeg simpelthen ikke, det her. Altså, men i hvert fald, han har kun sådan sætningsindløbende tilbage. Så det er sådan noget... Og det kører min mor så bare henover, ikke? Så var jeg nede i Fakta den anden dag, ikke? Og så var der tilbud på køkkenrulle. Det var der bare altid, og så købte jeg lige 8 ruller. Man kan næsten aldrig få for meget køkkenrulle. Det er jo rart at have, det er det jo i en hundet vending. Også hvis man løber tør for toiletpapir, ikke? Så kan man altid bruge lidt køkkenrulle. Det er selvfølgelig ikke så godt for afløbet, men det er jo rart end ingenting, ikke? Og fordi så skal man over i brusen og skylle sig, det er jo noget værre noget, ikke? Så købte jeg da selvfølgelig også lige toiletpapir. Det var også på tilbud. Det er jo tit det sådan, når der er køkkenrulle på tilbud, så er der også noget toiletpapir. Så købte jeg lige 16 ruller, og det hele det ligger ned under håndvasken. Så ved I også, hvor det er henne, når min far sidder bare og lyder, som om han har brug for toiletpapiret, ikke? Altså, det er... Det er hæsligt at overvære. Og nu kan jeg godt se, at jeg lidt fremstiller mine forældres parforhold som sådan en kliché-parforhold, og det er det også. Nå, men faktisk, jeg så sådan en statistik sidste år, jeg synes opsummeret parforhold meget godt, sådan en oversigt over de mest købte julegaver opgjort på køn. Det var sådan, at sidste år, så de mest købte julegaver til mænd, det var maratonudstyr, og til kvinder, 50 Shades of Grey. Jamen, det er jo perfekt. Det er jo bare opsummering af det moderne parforhold, ikke? Kvinder, de drømmer om at blive lænket fast. Mænd drømmer om at løbe meget langt væk. Så vi sidder ude i den der bus i Thailand. Og min far har lige sagt, ej, hvor er det dejligt at høre nogen tale dansk igen. Og så siger den ene af de her 2 mænd, ja, det har du da egentlig taget ret i. Der er også efterhånden kun perker tilbage derhjemme. Den åbner han lige på. Det synes jeg er sådan rimelig stort i betragtning af, han jo teknisk set selv er perker i det land, han pt. Opholder sig i. Hvor han jo formentlig også er for at knalde det. Han har hjemme ville omtale som perker, og vi andre ville opfatte som... Ja, børn, ikke? Og og så har min far ham en hyggelig samtale.
hele vejen ind til Bangkok. Fordi min far, han kan godt nok ikke tale med den kvinde, han har været gift med i 40 år. Men pædofile racister, vi hygger! Fucking skræmmende fremtidsudsigter for bare forhold lidt. Jeg kan jo heller ikke selv tale med min far jo. Ikke fordi jeg skal beskylde min mor for at være... Altså, også fordi, jeg synes det er så svært med min far. Det er så nemt at tale med min mor. Min mor og jeg, vi har haft en samtale, der startede, da jeg var 0 år gammel. Mit ordforråd, det startede på Gy, det er blevet bedre siden, medmindre hun er for meget over i toiletpapir og køkkenrulle, så er jeg tilbage på Gy. Men altså, det er den samme samtale. Vi henviser tilbage i den. Det er sådan noget med, det var ligesom det, vi snakkede om der i 2007. Ja, det kan jeg da godt huske. Det var også ham, der du datede. Og sådan snakker min mor, ja. Min far og min samtale til gengæld, den starter forfra hver gang. Og det er ikke bare hver gang, vi ses. Det er hver gang, hvis han bare lige kigger væk. Hvad går du ellers og laver for tiden? Jamen, lige sagt til dig. Ja, altså, det er også derfor, jeg nogle gange kommer til at tale meget hurtigt. Ikke? Jeg skal bare nå at fyre alle informationer igennem, inden far han er væk. Han er på sådan en kommerciel radiotid. 3 minutter, så skal der en sang på, ellers er han ude. Og jeg ved heller ikke, hvad jeg skal fylde de der 3 minutter for ligesom at have noget at tale med ham om. Fordi det der med, han interesserer sig ikke for noget, egentlig. Han interesserer sig en smule for sport. Og så interesserer han sig for haven, men ikke på den der lidt fede måde, hvor han går op i haven. Fordi så kunne jeg satme være den gode datter. Så bare på forhånd sidde og google. Stauder. Yes, det er noget med sur jord. Der er en fisk joke der. For sådan en datter er jeg. Nej, min far han går op i haven på den der måde, hvor han hader haven. Han fører krig mod haven. Han går ud, så rundbarberer han alle buske og hække, og så sætter han sig ind i havestuen. Og bare sidder og venter på, om en gren tør trodse ham. Og så starter han med at brokse, når han kommer hjem fra arbejde mandag eftermiddag. Ikke sådan, åh, jeg skal slå græs i weekenden. Åh, hvad nu hvis det regner på lørdag? Så bliver jeg jo nødt til at vente til på søndag med at slå græs. Og hvad så? Folk, der slår græs om søndagen, slår græs for djævlen. Det eneste andet, min far han interesserer sig for, udover de her 2 ting, det er min vægt. Så der har vi noget til fælles, kan man sige. Min far han interesserer sig for min vægt på den der måde, han altid lige kommenterer den. Sådan lidt stikpilleagtigt. Sådan, hvis jeg tager en ekstra portion mad, så siger han, oha, tror du virkelig, du skal have mere at spise i dag? Hvis jeg sidder inde i sofaen, så siger han, nå, så kan jeg jo ikke være her. Så sætter han sig over i lænestolen. Og nogle af jer sidder og tænker, men du er jo ikke tyk, Sanne. Nej, for jeg har sådan en far jo. Så hver gang jeg tager dessert, så kan jeg bare høre fars stemme. Folk, der spiser is for djævlen! Og jeg kan også godt mærke, at jeg er sådan lidt. Er hun helt okay med at snakke om det her? Nej. Tragedie plus tid. Husker I nok? Jeg er kun gået 36 år. Jeg har ikke haft tid nok til at bearbejde det her med min far. Men jeg har prøvet at sige det til ham nogle gange. Jeg har prøvet sådan at forklare, om jeg egentlig ikke synes, det er så rart, men har altid lige tunet ud. Når jeg... Til gengæld så har min mor fattet det. Hendes løsning på problemet, det er så bare at begynde at give mig komplimenter for min vægt, i stedet for, det er så fint til dig, at du har taget lidt på, Sanne. Så nu er jeg 2 forældre, der konstant overskrider mine grænser. Jeg havde sådan en oplevelse for nogle måneder siden, hvor jeg var hjemme ved dem en formiddag og spiste nogle frostrundstykker. De var på tilbud i Fakta. Og så begynder min mor bare at nøde max. Pålægchokoladen helt ind under snuden på mig. Du skal bare tage noget mere pålægchokolade. Ved du hvad, Sanne? Det klæder dig så meget, at du har fået hofter igen. Det er så fint til. Og så bliver jeg bare sådan helt stop! Så er det godt. Nu gider jeg simpelthen ikke, at der er flere i den her familie, der kommenterer min krop nogensinde igen. Det stopper nu. Og så kommer min mors underlæb. Åh, findes der nogen bedre følelse i den her verden, end at gøre sin mor ked af det? Den tror jeg kommer ind på sådan en dejlig anden plads, ikke sådan blive voldtaget, gør mor ked af det. Men hvorfor kan du ikke bare tage det som en kompliment, Sanne? Jeg mente det jo bare som en kompliment. Jeg synes, det klæder dig med hofte. Det er, hvorfor skal du ikke bare som... Fordi det ikke er en fucking kompliment! Ej, nu må vi simpelthen stoppe det der pis med, at det er afsenderne af komplimenter, der skal have lov til at definere, om noget er en kompliment eller ej. Det er kraftedme med modtagerens afgørelse.
Ja, ikke? Hvis jeg kommer hen og siger til dig, du ser da meget pæn ud med løst hår, og du så altid normalt har opsat hår, så kan det jo godt være, at du sidder og tænker, hvad fanden, det er da ikke rart, hvorfor siger du det? Ikke? Det skal jo ikke være sådan at få en kompliment. Hvis jeg giver dig en kompliment, så skal du sidde og tænke, ah, min liv er blevet bedre. Du skal være ubetinget glad. Ikke? En kompliment skal jo ikke være ligesom at få en bagerpose med en kajkage og en lort i. Men man når lige at blive glad og så, nej, ad kajkage. Det er ligesom den der type mænd, som har det med at stå op på stilaser og råbe efter kvinder på gaden, ikke? Sådan, god røv! Det var en kompliment! Det er en kompliment! Hvorfor kan I kvinder ikke tage en kompliment? Det var gode kasser! Hvorfor kan I ikke tage komplimenter? Der er ingen kvinder, der kan tage komplimenter i dag! Gode kasser! Ikke? Jamen det er jo ikke... Igen, det er ikke en kompliment. Til at starte med, det kan han fandme ikke se op for fjerde! Hvis det skulle være nogenlunde overbevisende, så måtte han da lige rykke ned i gadeplanen. Ja, det er okay. Altså, men det er virkelig ikke fordi jeg hader at få komplimenter for mit udseende. Det er ikke det, det handler om. Altså, fordi hvis folk ikke kender en, det er fandme svært for dem. Hvad skal de sige? Sådan, du ser meget akademisk ud. Så ikke? Det er nogle gange det nemmeste lige at give folk en kompliment på. Så det er ikke det, det handler om. Altså, hvis der kommer en mand eller en kvinde hen til mig, kigger mig direkte i øjnene og siger, ej, undskyld, jeg lige forstyrrer. Jeg er simpelthen nødt til at fortælle dig, at du er den mest tiltrækkende kvinde, jeg har set meget længe. Og så bliver jeg fandme ikke sur over det. Nej. Der er lidt med tidsintervallet dog. Hvis det er sådan, du er den mest tiltrækkende kvinde, jeg har set inden for en 22 minutter. Så, eller... Du er den mest tiltrækkende kvinde. Nej, du er den mest tiltrækkende. Det er det eneste. Det handler om. Jeg tror virkelig, man skal være betonfeminist af den værste skuffe, for at blive sur over at blive kaldt tiltrækkende. Og hvis man er betonfeminist af den værste skuffe, så bliver man ikke kaldt. Det. Kommer bare 48 pussy hats med tomater i flyvende. Nej, det er ikke det, det handler om. Det handler om, at når der er en mand, der råber god røv, gode kasser, det er slet ikke mig, han henvender sig til. Altså, han råber jo ikke tiltrækkende sande. Det, han i virkeligheden råber, det er, hey drenge, jeg er ikke homoseksuel. Og det er jo rigtig smart lige at råbe det, fordi så kan de andre mænd gå hen til ham og sige, det er godt set, Claus. Det er en god røv. Mande. Nå, fordi nu må de jo røre ved ham jo. Nu har han sagt, at han ikke er bøsse, så er det ikke farligt længere, altså. Jamen, det er fordi, vi ved jo godt, bøsser, uha, det kan jo. Altså, de kunne finde på at hoppe op og sidde som en flot på ens pik jo. Så det forklarer jeg min mor. Det her med komplimenter og modtager og afsender og sådan noget. Alt imens jeg er i gang med at forklare min mor det her indviklede emne åbenbart, så kan jeg se ud af øjenkrogen, at min bror, han sidder nede for bordenden, og bare fyrer tandsmør på sit frontsbundstykke. Og pålægschokolade. Og Nutella. Og jeg tror faktisk, han stadig ryger has. Jeg tænker over det. Og så er det går op for mig, i de 20 år, min bror har været voksen, har han nok svinget måske 30 kilo op og ned i vægt, og mine forældre har aldrig kommenteret det. Jeg tror ikke engang, de har lagt mærke til, at han har fået briller. De ville ikke opdage det, hvis det var en trillebør, der sad nede for bordenden. Og så er det også, at jeg bliver klar over, den eneste grund til, at mine forældre kommenterer min krop hele tiden, det er fordi, jeg er en pige. Det er fordi, de har åndssvage forventninger til, at jeg skal leve op til idealer, fordi jeg er en fucking pige, og jeg siger det her til min mor. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at de to mennesker i verden, der burde elske mig ubetinget, uanset hvordan jeg er, for den jeg er, alligevel har hele latterlige, konstante forventninger til, hvordan jeg sådan skal være og se ud. Og så kan jeg bare se min far og min bror sende hinanden det der blik. Så er jeg også den sindssyge kælling i min egen familie. Ja, ja, kom med den. Jamen, man skal ikke være for fin til at bede om et bifald, altså det. Det er ligesom med orgasmer. Man får dem mest, hvis man bare beder om dem. Uden sammenligning i øvrigt. Ikke sådan. Man kan heller ikke bytte den ene ud med den anden. Det er også noget ged. Hvad laver du dernede?
Men i hvert fald, det jeg vil frem til er, at jeg blev stemplet som sindssyg kælling så mange steder ude i verden. Så det der med bare at være alene med mig selv, det føles som sådan, det er så trygt, ikke? Jeg kan bare gå rundt med mig selv og bare, jeg er okay. Og så er der så bare lige sket det forfærdelige, at jeg har fået en kæreste. Jamen, det er sådan noget lort, altså. Det er bare, nej, I er alt for glade. I forstår slet ikke, hvor fucked up det er, at jeg også, alt er bare også fordi det er så, fordi min kæreste, han er grotesk pæn. Altså jeg er sådan helt wow, jeg kan slet ikke. Altså det er sådan helt altså når jeg siger han er pæn, jeg mener ikke bare han er smuk og sådan noget, for det er han også, men han er også sådan velholdt eller velsoigneret. Jeg ved ikke, hvordan man sådan. Altså, han er sådan en, der vasker hænder, når han har været på toilettet, altså. Men jeg kan slet ikke leve op til det der, det er fuldstændig pres, altså. Men han er sådan, jeg er altid bange, når jeg er i nærheden af ham, at jeg sådan kommer til at spille på ham, eller nasse ham til, eller et eller andet. Man kan sgu da ikke bede så pæn en mand om at stikke en finger op i røven på en. Men vi er jo ikke ødelagt ham, vel? Og han kom bare sådan ind på den blind date, vi mødte hinanden på, sådan helt. Og gav mig en krammer og sagde, ej, undskyld, min jakke er lidt våd. Og jeg sagde, apropos våd. Nej, jeg gjorde dig ej. Tilbage til, at jeg er mega kajtet, når jeg står over for dejlige mænd. Så jeg sagde, apropos, du er fandme pæn. Ej, vi behøver ikke at tage mit ord for, at han er pæn. I kan tage alle andre menneskers ord for det, faktisk. Altså, jeg viste min mor et billede af ham, og så hun sådan. Ja, det er en pæn mand. Rak telefonen over til min far, som så. Ja, han er godt nok flot. Det er det mest homoseksuelle, min far nogensinde har sagt. Om min kæreste. Og det kan jo ikke få mig til at tænke på andet end at, ja, jeg er selv ret overrasket over, at jeg har skåret så pæn en mand. Men hvad er der galt med mine forældre? Hvad? Har de bare siddet på forhånd? Nu har hun jo nok været single en del år efterhånden, så det hun kommer hjem med, det er jo nok noget akne med tentakler. Så lad os være flinke om det alligevel. Er hun ikke også blevet lidt tyk? Shhh. I kan også tage en af mine kollegas ord for det, faktisk. Jeg mødte Torben Chris sammen med min kæreste, og så sagde Torben. Nå, Sanne, du er endnu en komiker, der er overskuret, hva'? Og det blev min kæreste faktisk lidt ked af. Han var sådan, ej, Sanne, tror alle folk bare, jeg er sådan en bimbo trofækæreste, eller hvad? Nej, det tror jeg bestemt ikke, at der er nogen, der går rundt og tror om dig. Ej, det. Prøv at smile lidt. Det er, fordi du er meget kønnere, når du smiler. Han er så pæn, altså. Nu sidder nogle af jer måske og tænker, det er du da også, Sanne, og hvis I ikke gør, hold jeres kæft. Nej, men det er fordi, jo okay, fint nok, så er jeg meget pæn med makeup i det rigtige lys, som er mørke. Inden i et skab, som er låst. Klokken 4 om morgenen, når de andre skabe er gået hjem. Nej, men det er fordi, jeg har ikke super meget selvtillid i mit udseende. Altså alt inde i mig er fucking awesome. Min tyktarm, ja. Men det her udenpå, det har jeg det lidt modsat med, fordi prøv, jeg har jo været bleg og fregnet og semi-rødhåret hele mit liv. Det var sgu da ikke et hit, da jeg voksede op i 80'erne i fucking Ikast. Men hvad? I 80'erne, der skulle alle pigerne jo ligne Cindy Crawford, og jeg lignede frangen af Cindy Crawford. Så jeg er blevet mobbet med mit udseende altid, ikke? Sådan, fregne fjer, så er du gået bag ved en gyldespreder. Ja, for Ikast, så ja, sandsynligvis, altså. Og der er jo ingen hjælp at hente, når man bliver mobbet som barn, vel? Fordi de voksne er jo. De mobber dig bare, fordi de er misundelige. På mit nye nakketræk, eller hvad? Så jeg har internaliseret alt skam, man kan have som kvinde i sit udseende. Det har jeg. Alt. Jeg er for tyk, jeg er for grim, jeg er alt muligt. Ikke? Også fordi jeg var da ligesom alle de andre piger, da jeg voksede op, forelsket i den flotteste fyr i byen, Daniel.
hvor jeg drømte om ham. Men han havde anet jo ikke, hvem jeg var, selvfølgelig. Men så en dag alligevel, nede på ungdomsskolen, så stod han op på en bænk og malede nede på en væg. Og lige pludselig så kaldte han på mig. Hey, Sanne, kommer du ikke lige over? Han gav mit navn. Måske skal jeg hente en pensel eller noget andet magisk. Måske bor han i et hus ved en sø. Måske har han en helikopter, så kommer jeg hen til ham. Ja, Daniel. Står bag ved ham. Så prutter han mig lige i hovedet. Jeg stoler ikke på pæne mænd. Og så på den her blind date, så står der jo bare... Jeg kan mentalt mærke mentalgassen mod kinden, ikke? Jeg er sådan konstant bange i nærheden af min pæne, pæne kæreste, ikke? Fordi han er så... Men han er jo ikke bare pæn udenpå, vel? Hej, han er også pæn indeni. Mm. Hans tyktarm. Jamen jeg siger jer, han prutter aldrig. Altså, det er løgn. Han prutter. Men de lugter af roser. Det gør de virkelig ikke. Nej, det gør de ikke. Men han sigter ikke efter mit ansigt. Okay, så endnu. Endnu. Og man kan se, at der sidder kæreste bare hernede. Vent du bare. Det er sådan 7-årskrisen starter. Jeg vil gerne lige fortælle jer her til sidst, hvor pæn min kæreste faktisk er indeni. Den første gang, han skulle se mig uden makeup, for det skal de jo. Nå, men den kan man åbenbart ikke holde kørende i 25 år, men jeg står op klokken 5 hver morgen og slik. Feminist! Så jeg tænkte, den første gang, jeg skulle overnatte hjemme ved ham, så får jeg det overstået. Gik jeg ud på badeværelset, skrabte det hele af. Og så ind til ham inde i stuen. Jeg kunne måske også have rettet mig lidt op. Jamen, der er et eller andet med den her holdning, altså, når man har brystvorterne helt i senigt med kønsbehåring. Ikke? Så bare... Og han står bare og rører i teen og snakker til mig, som om alt er normalt. Der er ikke noget, der er fucking normalt her! Han bare... Skal du have honning i teen? Jeg har måske også noget sukker nede nu. Kan vi lige tale om trolden i lokalet? Og jeg tror til at starte med, at det er, fordi han ikke ser det. Fordi han selv er så pæn, at hans pænhed bare spejler tilbage i min bleghed. Så jeg er nødt til sådan... Jeg synes bare, du er så dejlig. Sande. Når du er ved mig, så vil jeg jo bare gerne have, at du er dig selv. Jamen, hvad fanden er det for en fucked up ting at sige til mig selv? Hvad fanden vil det? Prøv at høre, mig selv? Det har jeg kraftedme ikke nogen særlig gode erfaringer med. Mig selv? Jamen seriøst, hver eneste gang jeg sætter en grænse, for eksempel for hvem jeg er, så får jeg at vide, at jeg er en sindssyg kælling. Hver eneste gang, jeg udtrykker et behov, så får jeg at vide, at jeg er min følelsers vold. Ikke? Hvis jeg bare står og stener, så får jeg at vide, at jeg skal smile noget mere og være lidt mere glad her i verden. Men jeg må for fanden ikke begynde at grine og have det sjovt, for så skal jeg i hvert fald dæmpe mig lidt også. Ikke? Jeg skal også lade være med at have så mange forventninger til, at andre mennesker i det hele taget kan håndtere, hvem jeg er. Det er også derfor, jeg helst lige skal tone ned, hvor klog jeg er. Jeg skal faktisk i det hele taget lave mig meget, ret meget om, så resten af verden kan håndtere mig, så jeg kan gøre mig mindre og smallere og mindre truende. Faktisk skal jeg generelt bare lade være med at være for meget, for det er jeg åbenbart utrolig vanvittigt meget. Så når du står og siger, at jeg skal være mig selv, så bliver jeg faktisk lidt i tvivl, fordi når jeg er mig selv, så synes andre mennesker, at jeg er en sindssyg kælling, og jeg kan virkelig godt lide dig, så det sidste, jeg ønsker, det er, at du også begynder at opføre mig som en sindssyg kælling. Og så siger han, det lyder da vildt hårdt. Men Sanne, inden du diagnostiserer dig selv som en sindssyg kælling, så synes jeg bare, du skal sikre dig, at du ikke har været omgivet af røvhuller. Og det synes jeg virkelig, det lyder til, at du har. Hvad fanden skal jeg stille op med ham, mand? Hvad fanden? Man kan ikke... Prøv lige, han er jo i gang med at sabotere min karriere her. Jamen for fanden, tragedie pludselig. Jeg lever.
møde røvhulshuller, som jeg så kan blive ked af, men så kan jeg komme herop, så kan jeg være vanvittigt sjov, så griner I, så får jeg stående bifald, så er mit liv godt, så kan jeg jo ikke være sammen med sådan en fucking perfekt mand, der hænger toiletpapiret rigtig altid, hele tid. Jeg kan jo ikke gå rundt og være glad altid. Hvad fanden skal jeg mit job består bare for at holde klichéer, og så går jeg bare rundt med en, der gør alting godt og rigtigt og gør mig glad, og I er slet ikke nede med, hvor ærgerligt det her det er. Jamen, det er muligvis, fordi mit ansigt afslører mig lidt her selv under alt make-up'en og sådan noget. Fordi det er jo ret tydeligt, at jeg er min følelsesvold over ham. Jamen, det er jeg. Prøv at høre. Venner, står af. Jeg er nødt til at sige det. Jeg vil dø for ham. Det kommer jeg også til, statistisk set. Smil lidt for mig. Bare en lille smil. Jeg tror, du ville være meget kønnere, hvis du smilede, du ved. Sådan en lille smil. Ja. Lige. Og så en lille tænder. Og sådan en lille. Hvad så, drenge? Sidder jeg her helt alene? Hvad? Er min far blikken snart? Der var kaffe. Skal jeg give en kaffe? Hvor fint det der skab. Den her mandet. Ja, tænk det nok. Made in heaven. Fint, hva'?